Godt, jeg optager, og Morten, er det en panda? Hvad fanden snakker du om en panda? Vi tager det bare den der. Mig og Morten vil være inde og købe sådan nogle figurer. Jeg ved ikke, hvad figurer! Jamen, det er fordi, man har nogle penge i overskud fra, fra diverse spil, man spiller ind på Uplay. Men så, hvad det hedder? Altså, dem tjener jeg inklusive mange af. Ja. Og så, den er jo åbenbart ikke herinde. Jeg ved ikke, om det er bare dårligt. Jeg ved det ikke. Jeg købte en guld en. Ja, jeg fik også en guldpanda. Nok derfor. Ja. Godt, vi starter. Kan det måske være, at jeg kan få lov til at købe nogen grunde? Nej! Du kan lige sige velkommen til videoen i stedet. Jeg laver de der, hvor man sætter de der klik. Nå, highlights. Godt, det hele afsnit. Og subscribe til Mads' YouTube-kanal. Ja, der skal ikke en skid på den kanal, og det er der ikke gjort i de sidste 5 år. Ej, det er rimelig godt. Jeg føler mig faktisk også rimelig inaktiv. 7! Mortens kanal, den har ikke været aktiv de sidste... det sidste år til, ja. Okay, hvad får Morten? Han får en 2 og alt andet. Ja, han får en 1'er, selvom der er 2 terninger. Ja, han får en 1'er, den ryger ud over kanten eller andet. Nej, hva? Han fik alle. Velkommen til din video. Han kastede DICE! Slog han lige DICE der? Ja, han slog DICE. Okay. Morten. Jeg slår altid DICE. Morten slog DICE. Okay, Morten slog DICE. Not real. Jeg mener... Det er ikke clickbait det her. Det er for real. Han tæskede DICE. Han tæskede DICE ind til DICE. Han sagde, hvor han boede. 3. Altså, Morten laver flere videoer end DICE gør. Han er altid sammen med mig. Ja, det er rigtigt nok. Are you interested Dice, eller hvad? Eller Morten? Hvad? Se, Mads, jeg kan faktisk godt finde noget af en turn. Okay, chill, man. Og I skulle have set i går. Og du er også professionelt muligt. Du har sikkert 50-60 timer i det her. I går, der er nogen, der afsluttede min tur. Hvor du har spillet mod små børn og sådan noget. Det er lidt sjovt. I går, der prøvede jeg... Jeg spiller altid mod små børn. Hvor jeg ikke vidste, hvordan jeg skulle afslutte min tur, så jeg blev bare ved med at sælge og købe min bygning. Yeah. Det skulle man have optaget. Ja, yeah, det skulle man. Mads, jeg synes ikke, du skal købe noget. Okay. Det står der i reglerne. Når man hedder Mads, må man ikke. Men hvad mener du? Hvor siger du det? Det må man ikke. Det står der. Kasper, hvordan er det at være den sidste, der skal så rulle med terninger? Jeg har en ski. Okay, den er langsom. Jeg kan ikke se, hvad der står deroppe. Jeg kan ikke se, hvad der... Double! Put. Nej, ikke chance. Jeg får en bygning. For starten. Jeg ved godt, vi andre har også en bygning. Ja, men nu kan jeg slå en gang til. Fordi du fik doubles. Jeg fik dyrappen. Triple kill. Og så ruller du. Du skal ikke rulle dice. Oh my god, det var ondt gjort det der. Det var lige dice. Det var fandme guldtegninger. Lige rulle dice. Jeg rullede dice. Jeg ruller dice dagligt. Selv i sengen. Selv i sengen? Selvfølgelig er det sådan, du siger, Morten. Selvfølgelig er det overraskende. Nu sidder jeg og tænker på noget helt andet, tror jeg. Ja, du sidder og... Men det er fordi Morten han er jo massør, det ved jeg ikke. Morten han er massør, okay, cool. Så masserer han dig. Og nu kan vi måske få Sara til at spille det her med, og så har vi 4 mennesker. Ja. Og så kan vi få Christian med, så vi får vi 5. Ja, hvis I kunne tænke jer at spille det her spil, så koster det kun 10 øje. Mads, jeg synes ikke, du skulle have købt den bygning. Det koster 15. Jeg ved ikke lige, hvordan du fik det til 10. Jamen, det er fordi, der er rabat. Ja, ja. Fordi du har spillet ude i over 80 timer, ja. Så er rabat. Jeg tror mere, ja. Okay. Your time has Uno. Come. Oh ja, yeah, your time has come. Det lyder som om, du skal dø. 9, det er det perfekte. Til jer, der ikke ved det. Hvis man slår 9, ikke også, så vinder man faktisk automatisk. Ja, det er en masse salder. Jeg synes, du kommer på fri parkering. Ja, hold kæft, det er godt. Det er det bedste sted, man kan stå. Der skal jeg ikke med mig her. Okay, så er det min tur. Ej, det er ikke. 20. Mads. Skal jeg trykke? Let's play. Kom, okay, stop af.
Hvis det ikke er sådan en toilet. Toilet. Impressive. Det mener du ikke. Det mener du ikke. Oh, chance. Chance. What is going to happen? I can feel. Du skal betale. Hva? Ah, hey. Hey. Hva? Hvad gør det? Det er... Hvad gør du? Ej, er den nærmeste bygning? Du får lov til at gå. Åh, jeg fik en banan! Vent, Jero. Min største drop, jeg fik en banan! Let's roll the dice. Åh, du må ikke rulle dice. Jeg ved ikke, vi kan heller ikke blive ved med at lave en joke, altså det er sådan. Nej, nu kan man ikke, altså. Nu tænker jeg på, ja okay, vi har forstået det. Dice, dice, dice. Godt nok, vi har. Godt. Ej, byg den til. Ej, det er jo lige en farve. Du er dund. Would you like to invest? Kasper, du er fattig. Penge. Shit, du har lidt penge, Kasper. Er du sådan en fattig røv, eller hvad? Det er så unfair, det den rammer ind i bygningen og alt muligt, mand. Ja. Ja. Det er rimelig fedt lavet. Prøv at tænke, at jeg lavede det sådan. Altså, ja, det er så. Det er derfor, man betaler. Man betaler lidt mere for lidt mere kvalitet. Ja, det gør. Det er chancen. Lad mig gætte, jeg skal til at betale. Lad mig gætte, jeg skal betale 20 nu. Go to jail! Du får ikke lov til at få de 200! Du var så tæt på! Lol. Absolutely. Altså, at gå i fængsel, det er faktisk en god ting, når man er lige til sidst i spil. Ja, ja, når man er langt henne. Ja. Det er vi ikke endnu, så vi er lige købt alle bygninger. Taber ting, alle bygninger, du ryger ind i. Jeg synes, det her spil her, det lige... Jeg synes lige, det her spil her, jeg skal prøve lige at bryde sammen en gang. Ja. Er der nogen, der bor her? Nej. Ja, jo, jeg gør. Du må ikke købe den. You can buy this property. Hvad? Hvad? Der er en aktion! Hvad? Hvorfor købte du den ikke? Kom så, Kasper. Kom så, Morten. Ha! Han bliver bare mere og mere værre. Stop nu. Vi skal også stoppe en gang. Altså, lige meget hvad? Så er det en person, der skal betale. Det er til sidst. Hvad koster den? Okay, den koster... 280. Sådan. Jeg lader Morten på den. Hvordan kan jeg stoppe? Det er indtil vi trykker på delete. Ja. Hvorfor købte du den ikke? Nej! Hvorfor? Så Kasper. Jeg skal nok tage den. Jeg tager den. Congratulations. Eller hvad? Nej, du får den. Du fik den. Fik den. Du betalte os lige. Nej, jeg vil nej. Jeg gik back to ordet. Hvordan giver det mening? Hvordan giver det mening? Det gør jeg bare. Jeg vil nok. Det var fordi, begge to gik ud af aktionen! Åh, ja. Så må du se, om du kan få de penge hjem. 600 dollars. Oh, fuck. Hvordan giver det nogen mening, det der? Jeg forstår ingen... Hvad gav ikke mening? Hvad for er det noget? Dobbelt, det der? Åh, jeg skulle lige dobbelt. Åh, foran. Jeg tror ikke, du kan købe den. Åh, det gør jeg. Hvilket gør jeg det? This property is looking for a buyer. Nå, du har 16 dollars. Holy shit, Kasper! 16 Monopoly-penge. Kom så, Kasper. Det er godt. Jeg kommer forbi målet alligevel. Jeg får 200. Jeg vil også gerne snart have nogle kunde. Kom så, Morten. Jeg føler mig sådan lidt halvspad ind. Ved du hvad? Du er en fucking trillebører! Du er en fucking trillebører. Du har ikke noget at leve for. Nå, hvad har du så gjort for at komme i fængsel? Jamen, jeg har spillet uden jul. På grund af, at du gjorde det der... På grund af, at du købte den ene der, så køber jeg den her for en næse på dig. Nej, den er med det! Åh, nej, det er Mads. Jo, gør det! Husk trykker enter. Hvem er det, der sidder og trykker enter? Det er mig. Det er bare stå med det samme. Hvem er typen, der vil bare trykke enter i? Kasper. Vi laver sandstorm. Det. Du. Ja, tak for det. Hold til.
Morten. Mm. Så er det din tur. Nu har Mads lige gjort det, jeg har gjort det, så skal du. Hvorfor noget? Prøv i fængsel igen. Nej. Okay, Mads, prøv igen. Hvad ved du, Mar? Hvad ved du? Morten, er du... Hvad ved du? Du har ikke noget, jeg vil have. Du har ikke noget, jeg vil have. Okay, så færdig. Du har intet. Færdig. Shake the dice. Se, han ser også. Kom. 6. Det kan vi lige. Altså, 6-tallet selvfølgelig. No. Nej! Hvem er det? Det er selvfølgelig min smidt. Det kom 4, jeg skal give dig. Prøv at se, Morten, det synes jeg er helt okay. Oh my god. Jeg har ingen penge. Let's play. Men det er også meget nok flest bygninger. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 bygninger. Ja, jeg har en bygning. Jeg har fri parkering. Jeg vil have grunde! Jeg vil ikke have fri parkering, jeg vil fucking have grunde. Altså, jeg har købt for mange huse. Kom nu, Morten. Altså, skal jeg også begynde på at trykke ind til hele tiden? Ja, ja. Bare... Nej, den her får du ikke. Den køber du ikke. Oh my god. Do you want to invest? Hvad skal det så? Jeg køber den. Og så går jeg bankerot. Gå bankerot. Kom nu, please. Giv mig noget godt. Lad være med at vælge den skib. Ej, for dobbelt igen! Hvad sker der? Det rammer i hjertet! Tredje gang, du får dobbelt! Nej! Er det min? Hans! Giv mig penge! Hvorfor er det altså Morten, der får penge? For jeg mangler penge. Skal du give mig nogle penge? Du mangler sgu da ikke nogen penge! Hvor er det? Det står 7. 7? Please, Kasper. Please. Åh, Morten, jeg går og slår dig ihjel. Du er en fucking trillebøg, jeg er en kampski. Morten, han tager bare væk nu. Njævn. Nup. Ses. Land på min. Du lander ikke på min, du stjæler min. Nej, jeg stjæler en af de ting, du kan købe, som det jeg køber. Ah. Nu har du to gul! Nej, det har du ikke. Du har en gul, okay. Den skal jeg også have. Så må du simpelthen give mig noget ordentligt. Så må vi jo bygge på det andet tidspunkt. Så må du give mig alt din kort, jo. Nej, det tror jeg ikke. Har du overhovedet noget, som jeg skal have? Okay. Nej, det kan jeg ikke. Hvad skal jeg prøve at få? Den der. 6. Ja, 6. Det var lige det, jeg sagde. 6. Jeg kommer til chancen. Mads, ryd lige i fængsel, ikke? Hvorfor kan jeg ryd i fængsel? Jeg håber, der er en ryd i fængsel. Nej! Du får 200! Hvad skal jeg med penge? Jeg kan købe den der. Nej, han har fået den røde. Jeg har fået den røde. Ej, okay. Prøv at kigge på den. Når du får tid. Nå, jeg kigger ikke, jeg er blind. Du, 11.000, 1100 får, skal man betale dig, hvis man lander på den, okay. Hvis du har alle tre hus. Så du gør altså ikke grin med blinde. Du må bare lande på. Tænk selv. Go to jail. Go to jail. Ja tak, det vil jeg egentlig gerne. De sender et skib lige direkte i fængsel. Vi har ikke plads til det, mand! De sender Titanic i fængsel, for det prøver vi sender Titanic. Nå ja, den slog jo også rigtig mange mennesker ihjel. Ja, det slog mennesker ihjel, det er en morder. Lidt, det var ikke skibet, det var bjergen, det var isbjergen, der skal i fængsel. Man tager sådan en kæmpe isklub bare. I, du skal i fængsel. Man bygger fængsel. Så kan du sidde, så kan du ligge her lige tøl lidt op. Morten, hvad er det der? Nej! Money over money. Hvorfor skal I være så heldige? I wish you luck. Fuck dig.
Kan jeg overhovedet, jeg kan da ikke sætte bygninger på min hule, bygninger på grundkage? Nej, ikke før du har alle tre. Jeg har også den her, er I klar? Hvad får jeg? Kom med et bud. For. Du mister. Jeg vinder automat. Winner car, Yogi Yo. Du mister penge. Mads! Tryk! Ja. Okay, jeg trykker nu. Jeg sidder lige og optager en video. Kan jeg høre det bag? Ja, nej. Okay, det er min tur. Jeg kan lige være færdig med min tur. Hvad er det her? Oh, jeg tror for 50 dollars. Okay, det var mindre end Morten. Fair nok. Ja. Jeg Mads! Enter! Sorry. Sådan her. Så Kasper, vil du købe det ud, eller vil du slå det ud? Nå, undskyld, ja. Og det koster ruller. Jeg ruller. Let's play. Rock and roll, baby! Nå, okay, vi lige meget, ja. Jamen, jeg har fundet nogle gode venner herinde, som jeg kan snakke med. Let's roll the dice. I gotta rock and roll, baby! Jeg vælter lige Mads nu. Det kan du så ikke. Eller, for en stor røv. Land nu på min. Fuck sake, man. Damn it! Good news. Du har for mange penge! Nej, jeg har ikke. Jeg har lige så mange penge, som du også havde en gang. Oj, er det rigtigt? Shake the dice. Velkommen til... Åh, du nåede lige. Okay. Jeg har været hele tiden. Jeg gad bare ikke snakke mere. Nå. 6-6! Doubles! Double 6! Double 6! Så bliver jeg på en gang. Eller man... Der er sådan en trekant. Trekant, så skal du tre tager, Nicke. Så skal du have tre dejser. Dejser. Yes, man! Jeg vidste bare! Bam, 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 jeg ikke købt den? Nej, det købte jeg sidste gang. Lad mig få den. I vil. Det er 100%. Jeg har flest bygninger, men... Jeg har de gode bygninger, skal du tænke på. Du har ikke fået dem alle sammen, har du? Min tur! Men tænk på en ting. Han kan ikke rigtig... 9! 9 som... 9 som... Nej! Så er lige udenom. Kom så! Yes! Let's go! Let's buy it! Why not? Nej! Han kan ikke få noget på, fordi jeg har den sidste grund. Du har den sidste. Altså Kasper, du har stadig ingen penge. Hvis du køber dig ud nu, ikke? Shake the dice and see okay, what the future holds for you. Nej! Er det ikke også noget med, du rykker? Det betyder, at du sådan set lander på det der lys der. Lol. Hvad fanden? Jeg kan købe den, måske! Let's go, Dan! Du køber elektronikfirma, og du har 80. Jeg er god til det! Du har den også! Du skal have den der! Så det er bare dig, jeg skal sælge den til. Så skal jeg få den penge. Ja. Hvad så, Mads? Hvordan har du med jer? Hvad kan du komme på en god tilbud med det? Nu skal jeg lige tænke over det. Altså... Hvad har du, som jeg gerne vil have? Du har ikke en skid, du vil gerne vil have. Du har en hel masse penge, som jeg gerne vil have. Jeg håber, du vil gå på toilet, hvis der du skal det der. Jeg har sådan en bunker over hjørnet af mit værelse, for det er bare sammen med det. Nå, okay, Morten, vi har to kort, som du vil også gerne have. Den, som du lige har købt nu. Enter, spørgsmålstegn, udopstegn, spørgsmålstegn. Okay. Har du et kort, som jeg gerne vil have? Ja. Yeah. Okay. Whoop, whoop. 6. Now's a good time to think about your next move. Lød virkelig som en omgang nydelse det der. Okay. Hvad skal jeg? Lige en stor omgang nydelse. Jeg lander på den der elektron, og du har den. Nah, okay. Jeg slog så hårdt, jeg kom hit til den. WB, den har jeg virkelig brug for. Nej, det har jeg ikke. Sjovt nok. Chance! Please, nej, det var en chance. Det var en orange. This property is too det var de der penge der. Nej, jeg har ikke penge til det. Så blev den nødt til at ryge af auktion. Come on. Du lagde 100 oven i, Morten. Hvad er du lige... Okay, det har du ikke.
Den er stadig 180 hver. Skal vi se, om vi kommer over? Eller vi kommer under? Skal det være Kaspers? Nej, det skal det ikke. Nej, det kan du ikke, fordi jeg har lige... Jeg kan ikke byde mere. Du er den ene, jeg tog. Nej, du har ikke flere penge. Jeg har ikke flere penge. 100. Jeg vil bytte med en af jer, så jeg kan få nogle penge. 250! Tag den, Morten, tag den. Mange tak. Hvorfor tager den? Fordi han mangler... Nej, det gør han ikke engang. Nej. Jeg mangler den! Fair nok, okay. Præcis. Okay, det var bare derfor. Det var bare lige meget, hvem der er. Så... Vi kan altid bytte Enter. Med... Fordi jeg skal have den gule, som du har, og du skal have den orange, som jeg har. Omvendt. Omvendt, hvad? Du kan også godt tænke sig de gule der. Altså, du vil have min gule, det vil jeg have din orange. Kan du trykke enter? Hvem trykker enter? Jeg vil ikke enter noget som helst! Så byt med Morten. Kom nu. Hvordan bytter jeg? Bare tryk på mig, så... Jeg ved ikke, om jeg vil bytte. Waiting for Kasper to play. Jamen, jeg kan ikke trykke. Tryk. Eller bare... Ja, tryk på mig, så... Ja, sådan der. Jeg ved ikke, om jeg vil bytte. Morten gider sgu ikke bytte noget som helst. Altså, jeg vil have den... Jeg vil have den der... Så vel, hvad det er, du godt selv gerne vil lægge ud med Kasper, okay. Tror jeg. Du vil gerne have min gule, ikke? Og jeg vil have den orange. Morten vil bare gerne have det selv. Kan han ikke bare få begge tingene? Sådan der. Og så vil, så vil jeg have den orange, og så vil jeg have nogle penge. Hvad med de høje for... Det er vilde forhandlinger her. Okay, Morten, hvad tænker du? Morten er bare... Morten, hallo! Han skal lige tænke over det. Jeg sidder og lytter. Du siger bare ikke noget! Nej, jeg sidder og venter på, hvad fanden du... Nå, men der er sådan der, okay, og så... Vil du give flere ting? Du vil give penge også? Nej, okay, det er automatisk. Det er automatisk, åbenbart. Det ved jeg ikke. Nej, okay, lad være med at gøre noget, please, fordi jeg ved ikke, hvordan der bytte ting fungerer. Jeg tror bare, at nu har du givet den, og så kan Morten så også give noget, og det er jo så, du kan bare se, hvor meget... Nej, jeg kan ikke rykke noget som helst over ved mig. Sådan der. Nå, okay, det er mig, der skal lave og tilbyde. Byttehallen. Ja, tilbudet, så skal Morten komme ind. Du kan også bare give ham noget lort. Nej, noget andet, altså. Det... Jeg kan godt se prisforskere. Men hvordan sætter jeg pengene op? Nej, det er ikke. Hvad er det, der sker? Hvorfor kan jeg ikke sætte penge på? Kasper, det er fordi, den viser bare, hvor mange penge det er værd i alt, tror jeg, hvis nok. Jeg tror ikke. Jeg vil bytte. Jeg trykker på trade, ikke? Ja. What's your offer? Så vælger du det, som du gerne vil bytte. Ja, den der vil jeg bytte med. Den gule vil jeg gerne give til Morten. Mhm. Yes. Men jeg kan ikke... Prøv lige at gå ned på det felt der, som det er der. Er den der? Ja, den der. Skal du give penge? Men du skal jo ikke give penge. Nej. Fordi det er Morten, der skal give penge oveni, hvis det skal være en fair handel. Altså... Godt. Og så skal jeg have den gule, og så vil jeg have nogle flere... Ej, du skal ikke have den gule, du har jo lige givet den gule. Nej, den er den orange, undskyld. Ja. Så vil jeg have... Okay, der bliver lagt nogle penge i sædet loven lige nu. Han har flere penge end mig! Okay, hvor mange vil du give? Hvor meget vil du give, Morten? Det er ikke mig, der sidder og styrer det der lige nu. Er det ikke? Er det Kasper? Det er mig, som der gør det. Du skal da ikke lægge 150 oveni, du skal da bare lægge 100 oveni. Han har 1000, jeg ved, at den kan være meget værd, den der gule en. Den kan være 1200! Du kan se, hvor mange penge det totalt er værd nede i bunden. Mads, kig på korten. Hvis han får alle husene, så kan han sætte bygninger på. Ja. Yeah. If there's demand, there will be an offer. Wow. T-shirt. Nej, hat og top. Du er simpelthen for fedt, med Morten. Sig dig noget for helvede. Sådan, det tog 12 minutter der. Og du siger bare,
Ikke ganske. Du er simpelthen for åndssvagt, mand. Du ved godt, det var lige for mange penge til, jeg havde lyst til at være med til det. Jamen så sig dig noget for helvede! Det er ikke mig, der sidder der på budene. Det er sgu da også dig, mand. Jeg siger til dig, hvad vil du give? Hvad vil du give? Altså, du ser ikke en skid, mand. Nej, men hvad jeg synes... Kom med en tilbud for helvede! Hvad er sandsynligheden for, at jeg får den sidste gule? Jeg var indtil ikke interesseret, ligegyldigt hvad det er, du valgte. Du har to lige nu. Jo, fint nok. Altså, skal vi til at byde nu? Skal vi til at... Ja, jeg sætter 10 ind. Ja, han skal sgu ikke have den så billigt. Jeg lægger sgu lige en 100 oveni. Okay, så kan jeg lige så godt bare hoppe ud. Morten, vi lægger sgu 100 mere oveni. Hvem har den røde? Giv mig den, Morten. Give me. Er det snart, der er lagt som... Det er også en af de rigtig, rigtig gode bygninger, det der. Ja. Tre timer senere. Nej, du er lige 100 oveni. Du er lige 100 oveni. Tak, Morten. 650 for en fucking bygning! Morten, that's how to play this game. Kæft for det godt. 600 for en bygning, der koster 200! Ja, det var en byttehandel værd, kan man sige. Det var en auktion. Det er sådan en auktion. Ja. Jeg har 80 kroner! Er det ikke altid fattige mennesker, der brokker sig? Er det ikke det, man siger? Fattige mennesker brokker sig altid. Altid fattige mennesker. Hvorfor fanden brokker Donald Trump så hele tiden? Det gør han heller ikke. Det er bare de fattige mennesker, der brokker sig. We are America. We are the best. Nå, vi kunne også have haft aktioner for den her aktion. Nu har du større chance for, at du gerne vil have den, som jeg har. Nu mangler du nemlig kun en af den. Vil du gerne bytte, når du gerne bygger med Kasper? Nå, nu vil jeg lege Morten. Nu vil jeg lege Morten. Nej. Så kig på jeres forhandlinger, og så tænk, er det noget værd for mig, det der? Og så, ja. Altså, kan vi snakke om, hvor meget federe det her, det er en business tour? Fordi business tour, gratis. Du skal betale for at have et spil, men stadigvæk gratis på overfladen. Men der er jo slet ikke lige så mange ting her, som der ja. Okay. Og du lægger penge oveni. Okay, Morten. Sige, okay. Hvad er det der? Ja, så kan jeg købe en slikkepind eller en dildo. Jeg kan prøve begge ting op i røven. Hvordan er det, man skifter side? Var det en baby, du sagde, eller? Du trykker med musen eller noget. Hold da. Det er jo to bygninger, det her. Hvis du kan få den op på 50, den der med mønterne, så kan vi godt se, at det er en aftale. Op på 50? Nå, den der. Okay. Jamen, så skider jeg ikke. Morten, han gør det, du skal betale 50. Du udlægger det der for dig selv! Du udlægger det der for dig selv! Hvad dog? Okay, så starter vi forfra. Så starter vi forfra, det er godt. Velkommen til en 20 timers video, vi skal sidde her på handle. Det er mig, der skal sidde og redigere det her. Ja. Ja. Åh, jeg glæder mig til den auktion, den kommer med. Det er bare byd, og så... Det er totalt overpris. Ikke noget problem. Nej, jeg vil have den penge. Jeg vil have penge. Prøv at lægge mærke til, hvor mange penge du valgte at smide oveni, ikke? Jeg er ligeglad. Jeg vil have penge. Prøv at lægge mærke til, at lave det uoverfærdigt. Jeg er ligeglad. Jeg vil have penge. Hvad så? Wow. Du kan fortælle mig. Altså, nu fjernede du den anden. Nu fjernede du den hvide også. Så er det i hvert tilfælde lidt flere penge. Nej. Nej. Stop det der. Godt. Morgen. Nå, hvad fanden? Ej, du skal ikke tage bedre. Ej, du skal ikke tage bedre igen. Hvad sker? Hvorfor? Jeg dræber ham lige om lidt. Det gør jeg simpelthen. Han er simpelthen, altså...
Han er for smart. Ja, jeg vil have nogle penge også. Jeg skal have penge. Jeg skal have nogle penge, Morten. Jeg skal have nogle penge. Trading is the heart of business. Hvad fanden skal jeg bruge den kort til? Jeg har den jo ikke engang. Jeg skal have nogle penge. Nu har du sagt så mange gange, Kasper. Morten har stadig ikke lagt penge. Okay, nu ligger han penge om. Fantastisk. Morten, er du med, eller? Han skal i hvert fald ikke smide så meget på. Jeg giver ham 22. Det er ikke engang, mig, der sidder og leger med det her lige nu. Nå, det er Kasper. Det er mig. If there's demand, there okay. Will be an offer. Okay. Du gerne have 100 dollar, eller 100 måneder. Jeg mangler penge. Jeg har ikke nogen penge på. Ej, du skal ikke til at forhandle igen. Jeg skal jo selv holde styr på, hvor meget jeg selv har. Du har over 1000. Hvad satte du den til? Det så jeg ikke engang, men... Det samme som du smed den til. Nice deal. I accept. Okay. Woo! 20 timers forhandling. Det er næsten ligesom Brexit, det er det, så vi er for lige så lang tid. Så lad os se, om det ikke kan gå lidt nemmere i fremtiden. Så nu har han en fuld hus. Nu har Morten vundet. Men der er jo ingen, der vil bo der. Hvem fanden vil bo i en indkørsel, hvor man skal 20 meter over? 20 meter fra smidt. Bo 3 meter over jorden, det er der ingen, der vil. Mit lykketal, det er bare 6. Jeg skulle til at sige et eller andet mærke. Tak for det, Mads. Oh my god, du har rød. Vil du bytte noget, Kasper? Du har jo ikke noget. Hvad mangler du? Jeg kan give dig den her. Ja, så får han også den altså. Og hvad vil du så have fra mig? Nu skal jeg lige finde ud. Hvad fanden? Okay, jeg skal ind på Kasper. Sådan der. Ha! Kasper overhovedet noget, du mangler? Jo, du har den. Nej, okay. Jeg giver en brun. Du får en brun, jeg får en brun. Jamen, det synes jeg er fint nok. Jeg synes faktisk, det var en god en, fordi du ville give mig 60. Sådan. Yes! Land lige på et glasfelt. Fedt. Dejligt. I love what you've done to the place. Du kan heller ikke lægge mere ud. Du kan sælge den. Oh my god, jeg kan sætte bygninger på. Hvad? Nej, du kan sælge. Okay. Du kan ikke smide bygninger på. Nå, det er nej, der står også. Skal jeg 150, ja. Okay. Men jeg er glad for, at jeg har bygningen på min. Ja, du fik dem alle sammen, så. Your time has come. Vi skal bare lande en gang, så. Ja. Det er en double. Vi er ude i en double igen. En tredobbel. Okay, kun to dobbel. Men jeg skal bare ramme en gul, så er jeg glad. Sådan, Morten. There isn't a train I wouldn't take. Når jeg engang er op til det her færdigt, så der er 20 minutter tilbage. Ej, der er ikke 20 minutter tilbage. Hvem skal gå om 20 minutter? Dig. Du plejer at gå på 9. Ja, det kommer lidt an på, hvilken dag det er. Det kan godt være, jeg har lige tid i dag. Der skal jeg lige i dag har jeg lige tid. Jeg vælger lige at vække to. De sidste 3 år, og jeg aldrig har haft tid. Hvad er det for et menneske? Du væltede mig. Og sjov fact, Morten han er faktisk typen, der vælter folk, når han møder dem. Vi var til Supernova her i juni 2019, og der væltede han også bare mig og Kasper. Han tog også bare sig hele vejen. Oh my god, nu har du også den. Og den har jeg. Hej. Jeg har en af dem, hej. Nej. Nej, det har jeg ikke. Jo, det er Mads, der har det. 3. Okay, skal til at betale flere af jer. Yubi. Hvem skal du? Kasper, vil du have flere af mine penge? Hvor mange vil du have? Jeg kan godt lægge noget oveni, hvis det er dem alle sammen. Hvad, kan jeg ikke bare sige trade? Hvad vil du købe? Du har jo ikke noget! Jo, den brun, men det ved jeg ikke om... For 4. What? Nej, ikke for 3. For 4. Og... Nej, hvad laver jeg?
Kan man ikke sætte den der fra? Hvad vil du? Hvad vil du? What? Du har faktisk... en ud af det her. Små hjerne, stor fornøjelse. Jaaaaaaah! Hvad bedre? Er du tilfreds, Kasper? Your turn starts now. Kom så. Kom nu, slå en ener og så nuller. Jeg mangler godt den der! En syver. Nut! Nå, okay. Nut. Chance! Hey! Community chest, hvad er for? Han får 100. It's your birthday! Okay, du har allerede fået penge. Ah, jeg får 2! Jeg glemte lige at fortælle, hvad det var. Det var en tidlig fødselsdagsgave, det jeg gav lige. Tak. Det er derfor. Det er jeg glad for. Det er, altså, hvis der er noget, som jeg er glad, mere glad for, så ja, det. Og stranden, skal vi ikke gå ned og bade? Nej. Kan vi ikke snakke om $1? Det bliver mærkeligt, den der $1. Vi skal ned og kigge på trunder. Ja. Okay. Er du, hvordan er det? Hey, godt. Community chest. Du må få 10. Hvorfor får I bare penge? Lige bare, hvor jeg lander, skal jeg betale? Jeg skal nok give dig nogle penge, Mads. Vil du give mig nogle penge? Ja, gør jeg lige om lidt. Okay. Åh, double, man! Double! Og så vælter du dine egne og trækker benene. Ja, det er derfor, han flyver sådan. Hvorfor har han ikke nogen underbukser på? Wow, det stiller ikke forkert spørgsmål. Hey. Du lemper din egen. Okay. Mm. Nu skal vi se her. Hvorfor kan jeg ikke sætte flere... Det er fordi, jeg ikke har flere bygninger, eller hvad? Nej, det er fordi, du mangler den Kasper, han har. Ja. Det er den, jeg skal have. Back. Så siger jeg... Play du kan altid få, du kan altid få den grønne, jeg har. And see what the future holds for you. Ja! Stop! Det skal du ikke få en gang til, ellers skulle du stoppe den igen. Njo. Kom så. Yes, hvad lander jeg på? Hvad lander jeg på? Er der godter? Der er ikke godter. Det er lort. Det er rigtig lort. Det er ikke godt. Jeg skal tale 10 i morgen. Okay. Ja. Ej, se, hvis jeg havde byttet den der pinke med dig der, så kunne du faktisk have bygget hus. Skal vi prøve at spille igen, eller? Jeg slutter bare dobbelt igen. Tredje gang. Nå, okay. Åh, okay. 4! Dobbelt, okay. Dobbelt! 3, 2, 1, community chest! Det var det bedste, jeg kunne lande på det der, tror jeg. Kom så. Betal 10 kroner til at slage. Kom så. Nej, hvad jeg... Hvad jeg skylder 100? Hvad er det her? Hvad jubler du om, mor? Hvorfor skal jeg skylde 100 til hospitalet? Fordi du ikke har betalt for det, så vi lever ikke i Danmark, det her. Jeg gider ikke mere det her. Jeg troede lige, jeg havde fået $100. Okay, Mads. Hvad vil du gerne have for den brune? Den vil jeg gerne have. Hvad jeg gerne vil have for den brune? Alle din gode. Du kan få min grønne. Set. Kan du ikke bare skyde terningen først, så kan vi ligesom snakke om det bagefter? Jo. Se, hvad du lander på. Chancen! Nå, okay. 6. Nut. Wow. 400. Åh. Hvem har den blå der? Der er ikke nogen, der har den blå. Auktion. 2000 kan man få for den, hvis man har mange. Kom så, Kasper. Du skal byde. Hvad byder du? Det er godt, så sådan langsom en. okay Morten. Nu skal jeg til at tænke mig om... Det var sgu da ikke mig, der bettede 100, vel? Jo, det var mig. Det. Nej, vi skal ikke trøbe på en. Så sætter jeg 100 oveni. Så kan du ikke være med mere, Kasper. Tak, Bette. Jo, jeg kan. Du har jo ikke penge til det. Jo, jeg kan. Jeg kan godt. Jeg går ikke lave en bankrøveri. Kom så, Morten. Skal vi ikke lige, vi skal i hvert fald lige have den over det, som den faktisk er værd. Åh, oh, det var den etter. Okay, det var ikke det, jeg ville have gjort. Sådan der. Så siger vi 10. Jeg går ud og skidder, hvis I skal gøre det der. Det går hurtigt opad, bare roligt. Lad os se. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Nu går forhandlingerne hurtigt. Skal jeg give dig den?
Nej, du skal ikke! Morten, vil du have den? Ja, hvis han gør det ikke, og så har jeg grund til at købe en anden, skal lige så siges. Det er rigtigt nok. Lad os spille videre! Okay, nu er det det, som den faktisk er værd. Vil du give mig den, Morten? Vil du... Okay. Jeg går over, kalder vi Jeg tror, vi siger en mellemrum. Mads. Ja, du skal. Så jeg er snart til at trække ud, Morten. Du skal snart til at trække ud. Ole, han kan altid sælge nogle ting til mig. Du kører den videre, gør du? Du kører den videre, hva'? Altså, det er mig, der har flest penge, det ved jeg ikke, om du har lagt mærke til. Jeg kan jo køre den langt, den her. Ja, men bare smed 100 mere på. Det må du gerne. Pas nu på, Mads. Værsgo. Det er helt fint med mig. Det er helt fint. Du gik hans pande. Det er helt fint. Jeg gav masser af penge i overskud. Det er sjovt. Lad os bare være enige om det. Ved du lige lidt? Tænk på, Mads, han har faktisk ikke engang været over at lande på noget af os. Nej, det er fordi, han går på retning. Den der. Hey, er det, Kasper, han mangler faktisk en blå. Det gør jeg. Okay. What? Du mangler, jeg mangler en blå! Og det er den masse, han lige har købt. Ja, yeah, ja. Yeah. Kasper, nu er det jo nogle hårde forhandlinger her, hva? Ja. Hvor meget betyder den blå for dig, Kasper? Alt. Jamen, jeg ved, der er ikke noget, som du vil have for mig. Udover. Ja, du kan give mig dine to gule. Ja. Din to gule, du kan godt fjerne den brune igen, så er du ikke så interesseret i alligevel. Ja, okay, den brune, det er vel alle de brune så, faktisk. Jamen, mangler, jeg kigger på din. Jeg skal have en blå, men det er den blå, som der går virkelig ondt, hvis man lander på den. Ja. Ved du, Kasper, jeg er lidt altså, glad. Altså, din brune og din to gule for hans blå, for hans blå. Ja, går det så ikke lige op næsten, så kan du give mig nogle penge oveni, så har vi. Så jeg skal give dig to gule. Siger du. De to gule. Og den brune, som du allerede har lagt oveni. Hvis du så smider en 50. Den står på 600, Mads. Og så skal jeg have... Hvad skal jeg have her, siger du? Jeg skal have en blå. Du vil gerne have en blå. Du vil ikke have den brune. Vi skal ikke lave sådan en dum byttehandel, Kasper. Du får to gule, nu stopper du! Ja, du bytter en brun. Vi er forretningsmænd. Prøv at se. Du bytter en brun. Du vil ikke have en brun. Du vil ikke have en brun. Så kan jeg lægge nogle penge over. Nej, så fjerner du en brun igen. Fjerner du min brun. Ja, prøv. Lad os se. Jeg vinder. Det kan jeg fjerne. Okay. Jamen, nu skal okay. Jeg lige passe på, fordi du vil have to gule. Ja. Jeg vil have for 600. Det giver ikke noget logik fra din side. Og du vil have for 400. Jeg vil ikke. Jeg vil gerne have de to gule, for så mangler jeg kun én gul. Er vi enige? Er vi enige? Ja, hvis jeg har to gule, så mangler jeg kun én. Ja. Hvis jeg smider 100 oveni. Du vil rigtig gerne have den blå, ved du ikke? Jo. Hvis jeg smider 100 oveni, så tjener jeg 100 på det. Det er selvfølgelig ikke i penge vel, men i bygninger, og du får faktisk en bonus på 100 i dine penge. Ja, okay, jeg gør det bare. Det er sikkert en god. Jeg ved ikke, om det er en god handel for mig, det her, faktisk. Det har jeg slet ikke tænkt igennem. Ja, du har ikke engang pengene, du har 68. Nej, jeg har kun 68. Skal vi ikke bare sige, du får det? Og så spiller vi lidt sjovt nu. Spiller vi lidt sjovt. If there's demand, there will be an offer. Accept. Det gør vi bare. Vi prøver. Jeg har 0 og niks. Du har 0 kroner. Jeg har 0 og niks. 0 og niks. Okay. Okay. Lad os se her. Okay. Do you want to continue? Hvorfor fik du ikke pengene? Hvad sker der lige for det? Er vi ikke færdige med forhandlet, eller hvad? Jeg ved heller ikke, hvad der sker. Hvorfor den... Er den ikke gået igennem? Jo, den er. Ja. Prøv bare at trykke enter. Jeg kan heller ikke bygge noget. Kan du ikke trykke enter? Hå? What? Kig den ikke igennem? Hva? Ej, har vi lige forhandlet? Har vi lige forhandlet, og så... Hvad? Hvad skete der? Jeg ved det ikke. Jeg har fået begge bygninger, og du har fået... Har jeg fået det, som jeg skulle have?
Jeg har ikke fået pengene! Du fik ikke pengene. Hvad fanden sker der? Shit, en scam! Nej! Hvad er det her? Morten? Morten er der ikke, han snakker i telefon. Nå ja, okay. Velkommen til den her video, Morten er. Jeg ved ikke. Hvad er mine penge? Jamen, det forstår jeg også godt. Men det er bare ikke sådan, at det ligger. Jeg har snydt dig, og sådan er det... Okay. Jeg er glad for at se, at I snyder hinanden. Hvor er det hans, mand? Jamen, vi byttede! Jeg fik hans bygninger, og han fik mine to gule. Men... Jeg fik ikke pengene. Perhaps you should manage your portfolio. Nej, hvor unfair! Jeg kunne aldrig engang bygge på. Jeg kom faktisk også lidt sange om en anden ting. Mm-hmm. Du fik heller ikke pengene for dig, hvordan vi byttede, Kasper. What? Nej. Achoo! Achoo! Hvor mange penge skulle jeg da have for dig? 20. Jeg har smidt ned på 20. Jeg vil have mine penge! Sagde du slet ikke det? jeg sagde, jeg havde smidt ned på 30 for at få Kasper til at sige ja. Oh damn, nu skal vi se, om det bare kan give. Jeg vil have mine penge! Du kan ikke bare bede om penge. Jo, kan man ikke. Det gjorde jeg da ved, når man skal bytte noget, jeg kan give en. Så giver han en og tyst på dig. Hvorfor kan jeg ikke? Ja, du skal den der nu. Så, yes. Deal! Deal or no deal, kom så. Nej tak. Jeg vil have det, motherfucker, mand! Hva? Det er helt bare dig! Du skal sgu da give ham den handel, så hvad der fortjent. Kasper, du bare gå ind på min handel, og så lige tage 8. Bare fordi jeg er god til... Bare fordi jeg er god til... Det er ikke noget, man er god til, det er når spillet ikke giver ham penge. Det er dårligt, altså. Det er noget, at jeg ikke trykker enter på det der offer, halløjse her. Det gjorde du... Men hvad? Nej, jeg trykker ikke add money. Oh my god, det er sidste gang, jeg spiller det her med dig, Morten. Okay, det er sygt. Jeg kom lige i tanke om det. Det er sygt. Det er, nu betaler jeg dig. Okay, Kasper, det er jeg faktisk ret glad for. Nej, jeg tager ikke penge. Men nu? Nej, jeg fik dig pengene. Nu fik du pengene. Hey. Hey. Hvordan, Kasper? Hey, du har råd til at smide hus. Hey, du har smidt hus. Igen, hvem vil bo der? Jeg vil ikke bo der. Your turn starts now. Man bor der lige ved strand, mand. Ja, man. Det er perfekt. Kasper, vi er de eneste to, der har hus. Okay, tak. Vi er de eneste to. Jeg har prøvet at se på Mads. Han skal lande, han okay. Har... han har altså også to brune. Ja, men han har ikke smidt hus på dem, jo. Nej, Morten. Det handler heller ikke om at have et hus. Altså, jeg bor i lejligheder, det er fint. Det er jeg det fint nok med, altså. Hvordan har du det med... Okay. Tak, faktisk. Well played. Okay. What? Kan man skifte imellem dem? What? Der en, der vidste du ikke det? Nej! Morten til at købe. Det er kontrol, du skal tage. Ja. Og så bare piltasterne. Mads, du skal lave en billede til det her. Ja. Nick har lige rost dig. Excellent. Nick har lige rost dig med... du kan ikke lave billeder. Undskyld. Okay. Var det den nyeste billede, eller bare generelt, eller? Det var den nyeste. Han sagde, at du var begyndt at lave rigtig, rigtig gode billeder, Kasper. Så i stedet for at sige, ja, jeg er dygtig. Ja, yeah, ja. Yeah. I skal lige lade være med at tage et kig på mine penge. Hold da op. Morten, hvad har du brugt? $600? Når du købte... Han er lige opgraderet af dem. Det var derfor, det var dumt af mig. Jeg solgte de gule... Det er også dumt, at du sagde til ham, at han kunne gøre det. Så han ved det jo godt til, at han har spillet det her spil mere end os. Det siger han i hvert fald selv. Fanden, Morten. Jeg har ikke spillet det mere end jer. Jeg har kun spillet det. Jeg gider ikke engang på det her aktion. Okay. Kan ikke bare gå ud af den med det samme? Jeg gider den heller ikke. Jeg får den så meget billigere! Fuck, man får den faktisk ret billigt. Hvad stop? Velkommen, gratis. Take it. Congratulations. Fuck, du fik den billigt, man. Hold op. Nå, jeg er den blå. Har jeg mad sammen nu? Oh my god. Nej, har du det? Nej, det har jeg ikke, har Det ved jeg heller ikke. Har du ikke det? Hva? Åh, jeg trykker play igen.
and see what the future holds for you. Oh, du har begge blå. Wow. Bare fjern. Begge blå. Bare fjern Kasper. Oh. Elver. Det er en elver. Først slår vi dig, bagefter slår vi en elver. Oh elver. Vi slår en, der, vi slår dig og en elver. Det skal til. Nu er det min tur til at tage elver. Skal jeg også betale noget? Hvad? Morten. Oh. Er... Nej. Hvorfor? På den her planet. Det er anden gang. Det er fucking anden gang det der. Jeg skal bare betale til hospitalet alt muligt, når det er altså. Jamen det går nu til en god resultat. Altså. Tak Kasper, tak. Jeg rører bare tilbage til start hver gang. Mit heldige nummer. Kom så, det er det, der skal føre mig til lykke her i livet. Ej, du skal... Ikke at sex skal føre mig til lykke. Det lød meget forkert. Men det førte dig i fængsel dog. Det førte mig i fængsel. Det er, hvis man gør det forkert. Hvis don't, man gør det... don't drop the soap. Ja, præcis. Tak Kasper. Tak. Du gør, du giver mig god råd. Pretty boy, do you like to play a game? Ah, din lille... Mads, giver du lige en Mads, endte lige rundt. Jo, Morten. Okay, jeg kan godt mærke, Mood killer derovre. Mood killer 81. Wow, Kasper. Jeg prøver at ramme dig. Ikke fordi jeg hader dig, men måske kun terningerne får dig til at komme ud. Bare du ikke går rundt om mig. Kan du ikke lige komme på besøg? Oh my god, nej. Hvad er det? Hey, Morten, du vil betale der. Du har faktisk sat på aktion. What? Okay, hvem skal have den? Det er... Morten, der får den, altså. Let's be real. Han vil ikke engang give sig alt meget for den. Han kan ikke engang bruge den til noget, jeg har den! Ja, den får du. Hvorfor får jeg den? Hvorfor købte du den ikke? What? Jeg kunne ikke byde noget. Nå ja, det købte du også. Nå, Morten. Hvad delen? Så er det tid. Igen til at finde ud af. Jeg finder ud af, om jeg kommer til at bruge alt for mange penge, det pludselig, så jeg skal til at betale en af jer. Hey, ni! Oh, nej, Morten. Oh, nej, siger jeg bare. Måde, den eneste måde, fordi Mads han har altså også en stor chance for at kunne vinde, fordi han har bygninger overalt. Hey, det er min. Wow! Jeg kan godt lide, at jeg lige sige det. Men du sælge den, Morten? Okay. Nå. Skal jeg betale mig ud? Nej, okay. Skal jeg betale de 50 ud, og så sælge det? Det var gruff, det der. Det er faktisk den mad, når Kasper han mangler. It's your turn. Oh fuck. Mangler Kasper en femmer? Please, lad være. Ej, han mangler den der plåd af. Lad være, oh my god, oh puha. Jeg troede lige, jeg skulle ramme en af dine. Nej, det er Mortens. Det er Mortens. Du jeg mener det ikke, Kasper. Prøv at se de bygninger der. Ja, okay, det er rigtig nok, det er rigtig nok. Jeg vil hælde den på den der. Ja, prøv at se, hvor mange jeg har af dem. Persistence is the key. Oh my god, jeg kan købe den. Nej, jeg kan ikke købe den. Jeg skal give 100. Du skal betale mig. Your time has come. Kom så til morgen. Kan du ikke lige give mig nogle penge? Jeg troede, jeg skulle købe den. Gennem trammer i morgen. Giv ikke så brede de trammer der. Kan du ikke lige kaste en 10'er ind eller sådan noget? Kaste en 10'er til en 3'er. Okay. I skal gøre det samme som jeg gør. Morten, jeg har ikke nogen penge. Altså, jeg ved ikke om du forstår det. Du er mega heldig. Det er ikke sådan, vi bare kan trylle nogle penge frem og få nogle penge af staten, altså. Hey, stat! Giv os nogle penge! Hey, giv mig nogle penge! Okay. Det skal man nok. Oh my god. Det der ikke, altså... Hvad fanden? Er det Strandvejen, vi ser derovre? Hvad er det? Jeg ved ikke. Hold kæft, mand. Ah, 5! Jeg kan sidde her indtil min dag ender. Nå, du går derud nu, gør du? Det er tredje runde. Nej, det er først næste gang. Nå, okay. Ja, det er dejligt. Jeg kan altid kun håbe på, at Mads lander på det, fordi så skal han til at sælge et eller andet. Ja, du håber på andres fejl i dårlige ting, der sker for dem i livet. Hvad rammer jeg? En 3'er og en 1'er. En 3'er? Hey, det er min, Kasper. Mit felt. Nej, jeg gider ikke lande på dine fucking bygninger. Det er ikke mit, Kasper. Nej, det er ikke. Det er ikke engang en bygning, kan man sige. Lol, skal du betale ham, imens han sidder i fængsel? Rigtig mafia. Hvis jeg kunne regne med dig, du ville lige sende noget gennem en, hvad hedder sådan en lavkage eller sådan noget. Hold da op, og hvad er det? Double! Oh my god. Morten, igen, du er fucking heldig. Mit felt, igen. I giver mig begge to penge, mens jeg sidder inde i fængsel. Hvad er det her? Jeg gider, hvad fanden er det?
Ja, det er så også knap. Tak. Værsgo, Mads. Tak, tak. Nu er lige pludselig mig, der har flest penge her. Ja, når jeg tænker på, at vi havde 1500 fra starten, og nu er vi nede på 80. Kan du ikke lande på mit felt igen? Bare en sjov tanke. Bare en sjov tanke. Nej, okay, det er der eget felt. Okay, færdig. Bing, bing, bing. Nej, det mener du ikke. Nej, hvorfor? Du får 100. Du får 100 nu. Morten. Hvorfor får du penge? Du fortjener det, du ikke! Fucking heldig, mand! Så er det åndssvært, det her! Lad os alle sammen håbe på, at jeg får noget godt. Jeg lander ovenpå mit fængsel. 7. Oh my god, hvad lander du på? Betal 50. Nå, vent. Hvad? Jeg kunne kun... Nej, hvad? What? Åh! Hvad? Fuck, du landte lige imellem det, jo! Ja. Lige imellem. Det er min glas. Nej, jeg skulle... En 6'er. Nej, 5'er. Ikke en 6'er. Men... Det er et felt, Kasper, så der er ikke noget som... Der er ikke så meget... Åh, puha. Jeg troede, det var vildt. Og den koster 200 bygghus på, hvad? Du kan sælge den? Nå, okay. Nej, jeg får sgu da ikke sælge den. Der er ikke nogen, som har den runde. Nej, derfor kunne vi da godt tænke os. Land på min! Land på min! Stop! Hvorfor? Morten, du er så fucking heldig! Man har fundet ud af, hvordan du snyder det her spil. Nej, fordi det er Kasper, jeg skal betale den 50 eller noget. 200! 200! Nej, det er rigtigt! Den første, der skal sælge, hvad sker der? What? Millionæren skal til at sælge ud nu. Han vil have nogle bygninger, han kan sælge dem! Ja, det er rigtigt nok. Du kan bare sælge alt, altså. Bare sælge alt. Prøv, mor. Se, hvor sjovt det er. Prøv at sælge alt. Hvad sælger du? Har solgt du et hus? Nej, jeg har ikke solgt noget endnu. 50, 50, 100, 70. Den sælger du. 200. 50. Du er snart til at spille, mor. Waiting for the killer, ja. 81 to play. Bip, bip. Okay. Nej, salg, så du den til salg! Hvorfor gjorde du det? Du gav lige 200 til Kasper, godt. What? Hvorfor solgte du? Du kunne solgte din bygning i stedet for din hus. Det gav han da ikke. Det gav han da ikke. Jeg vidste, det var det, du ville sige. Nej, men nu kan vi jo bare købe den der bygning i stedet for. Vil igen, en toller. Så må I købe bygningen. Morten, hvad er det her? Åh, oh, det er mit kort, det er mit felt. Yes. Dit eget felt. Hey. Nej, det er et tilfældigt felt. Tada! Pays play! Yes! Yes, yes! Åh, jeg kan opgradere! Jeg kan opgradere! Kasper har fået over 300 kroner. Eller over 300. Your time has come. Du slår lige 2 1'er. Nej. Jeg slår 9'er. Det var næsten. Mit eget felt. Mortens felt. Mit eget. Jeg tror, jeg kan løbe stille arbejde. Lækkert. Shake the dice. Du må ikke shake dice, hvad? Okay. Der er et fejl, der laver nogle videoer, jeg kan for alt. Vi er mod dice. Vi mobber dice. Hvis I kunne clickbaiting, lige præcis der. Hvis I kunne clickbaiting til at se det her, så yeah, you're welcome. Hvordan opgraderer jeg? Jeg burde kunne opgradere. Ja, du kan tage rundt. Prøv at trykke tilbage. Og så sige... prøv bare at trykke mellem piltasterne. Så kan du komme rundt på de forskellige steder, du bor. Yes. 600. Du kan købe et sted mere. Eller købe huset et sted mere. Eller bare der igen, måske. Nej, det kan han ikke på samme sted. Han skal have... Nå, okay. Lige så mange bygninger på hver. Han kan ikke bare opgradere en på en gang. Jeg spiller slet ikke på samme måde, som jeg kan godt se. Altså, jeg er ikke det der med at købe hus. Jeg er mere bare sådan... Jamen, jeg køber heller ikke hus på min hus. Altså, det er jo simpelthen så mærkeligt. Det er dumt. Det er simpelthen dumt. Ja. En 1'er og en 7'er. Nå, 3'er. Okay. En 7'er. Du slår en terning og tak. En terning.
Tak for det. Giv mig en 10 og 22. Okay, tak. Giv mig en 10 og 22. Burde jeg bare sat alt, og så bare lige købe det? Det er så irriterende, at man kan sætte det her på pause, og man kan spille det igen på en anden tidspunkt. Det kan man godt. Kan man det? Hvordan? Man skal bare gå ud. Hvordan kan man så spille videre med det? Fordi det gennem vi spillede dengang, vi bare skulle prøve det for sjov, ikke? Nej, hvad laver jeg? Det kan jeg stadig godt finde. Nå, hvordan det? Ligger ind under dem, jeg har created. Nå, okay, men det ville være fedt, hvis vi kan gøre det. Nej. Åh, du kan bygge! Nå ja, du har den, brun! Jeg har den små hus! Jeg har den små hus! Bloody cute, det er baby Yoda! Okay, anyway. En syver. Lad os se, ikke mit lykketal. Og det er også derfor, jeg skal lande på det der felt. Chancen. Åh nej. Når du lander, så vær lige stille i 2 sekunder. Ja, men han er for minus. Vælg lidt. Ikke gør noget. Ja, jeg skulle bare lige stoppe optagelsen og så optage igen, fordi det... Og nogle så gange kan den godt hoppe fra. Nå, er vi i gang igen? Ja. Jeg får 100. Jeg vil også gerne have penge. Kan jeg vil have mange penge. Hey! I kan ikke købe den der bygning, der jeg har solgt. Hvorfor ikke? Prøv at mærke til, at der er en rød streg hen over den, og det ser også over ved dig, Kasper. Hvad betyder det så, når man så lander på den? Man kan ikke købe den. Sådan der. Skal vi ikke bare spille lidt risky nu? Prøv at se. Jeg har næsten ingen penge. Solgt det laveste. Det laveste, man har. Det er så unfair, at okay, jeg fik 8, men... Det er så unfair, at jeg trykker på den og skip, og så går den alligevel hen til noget andet. Okay. Det er dit eget felt, du lander på, så det går nok. Lad os se. I love what you've done to the place. Du kan ikke købe noget på det. Hahaha. Fut. Rul igen. Jo, jeg vil prøve at vælte en ski. Okay, okay, jeg tror du er dobbelt. Double etter! Double. Oh, Mortens. Dejligt. Morten, jeg skal bare ikke lande på Mortens. Det er lang tid siden Morten han har fået penge. Don't give up. Ja, jeg er færdig. Tal til 10'er. Jeg vil ikke lande på Mortens skjulehus! Jeg har faktisk... Johnny det blå hus, oh yeah! Jeg har faktisk tjent meget godt på det. Hus. Johnny det blå hus, det er Morten. Morten. Ja. Ja, kan du trykke enter, Kasper, eller vil du bare gerne... Nej, jeg vil bare kigge på skærmen, det er så smukt. Ja. Det er også en smukt sted. Please, lad nu på min få den allerhøjeste tal. Nej, det er ikke højt det er nok, ikke min. Det er ikke min, den der. Det er et lykkefelt. Du får simpelthen mystery, du går i fængsel. Og du får ikke engang dine penge. Nej, men ved hvad jeg heller ikke gjorde? Du skal da ikke betale nogen også. Nej, jeg skal ikke lande på Kaspers. Ja, men du fik ikke nogen penge. Du fik ikke 200. Nej, men du står jo sådan set. Oh my god, nej. Det er nieren, det her. Det er nieren. Nej, der er ikke nogen, der rammer den endnu. Hvad fanden? Jeg vil gerne faktisk. Endnu en af dem her. Okay, lad os se. Hvad skal jeg? Hvad får jeg? Må jeg vinde det hele? Står der ikke bare... Hvem er en, der skal gå bankerot? Hvad? Hvad? Jeg får bare 20, okay. Du får... Jeg klager ikke, vil jeg godt lige sige. Skal vi lige... Du kan opgradere din bygge. Hvor det er, jeg kan bare... Hey, nu kan du snart få hotel, jo. Yes, du. Du skal lige have huset der. Den anden. Mads er den første til hotellet. Det er kun 450, men okay, det er også. Det er sgu stadig et hotel, mand. Hvad du siger? Ikke noget. Skulle du ikke have hotel på den sidste? Fik I 30 Uplay money der. Nej, jeg skal ikke have hotel. Ikke flere hoteller. Jeg skal også have lidt penge i, du ved. Altså, ikke være totalt broke. Please, lad være. Damn. Åh, please, det er min, tror jeg. Er det ikke min? Jo, det er min. Haha. I like it. Oh, you like it. And you like it. I love to move. Jeg kan lide at danse. Nej, den danske version er bare ikke lige så god. Nej, det er den ikke.
Jeg kan lide at danse. Det er jo din accent om. Jeg kan lide at danse. Kasper, gider du godt lige at trykke enter? Undskyld! Gå til Kong Julian, hvis du sidder. Eller skal vi til at spille Monopoly Plus, eller hvad? Det er det, vi gør. Hvad er det? Nå, ja. Vi går til den sidste time. Eller skal vi til at spille business tour, eller hvad? Det var sådan, jeg sige. Business tour! Yeah! Nej, business tour, Kasper. Nej, det er lort. Disney tour! Disney tour, yippie! Jeg vil være enkle havfru. Giv mig 10. Giv mig et beat. Hey. Giv mig et beat. Giv mig et A. Giv mig et 4. Giv mig et beat, giv mig et A. Giv mig et beat. Bam! Giv mig en pizza. 4. Hvad var det, du sagde, du skulle have? Hey, gå i fængsel med dig. Yes! Så kan I sidde og hygge dagene. Første gang, jeg bliver så lykkelig over for at komme i fængsel. Så kan I skrubbe hinanden på ryggen derinde. Gå til jail. Hey, Kasper. Nej. Jeg springer dig i luften. Køber du seriøst lige ud, Morten? Købte du det lige ud? Nej. Nå, okay. Så stopper du for at komme. Hvorfor så? Du, ved du hvad? Spil har sat sig på, at du er den bedste. Ses, Kasper. Oh my god. Kan du købe noget godt, Morten? Ja, men jeg kan godt købe hus til den sidste år, men det har jeg ikke lidt lyst til endnu. Jo, gør det. Det er bedre, selvom hvis jeg lander på den, så er det 600. Morten, vi er ligeglade. Vi lander ikke der. Vi lander ikke der, fordi... Bare rolig, altså, Morten. Ja, der er tre ture med mig, og... Vi har pengene til det, eller noget. Er I lige om på den der side der? Min far arbejder med McDonald's. Here comes the double. Åh, det er mit eget felt. Det er mit eget felt, jeg lander på. Det kunne være mere perfekt, det her. Er det en dobbeltdækker? Nej, det er... Dobbeltdækker. Lige. Maybe it's time to manage your portfolio. Ja, det var så ikke lige... Ej, det var ikke et godt sted at lande. Det var ikke lige gennemtænkt, hva'? Land på din egen... Slap af, Kasper. Jamen det gjorde du altså. Løgner, ikke? Slap af, han får andet hotel nu. Whoop, whoop. To hoteller på én rund. Okay. Der er bare ingen af os, der er landet på nogen af hans grunde derovre. Ah, men det må I snart godt til at gøre. Men det er den eneste, der har landet på en bygning, som er faktisk er dyrt. Det er min. Er det Kaspers? Nej, det er min egen. Okay, damn. Min er ikke nu. I love what you've done. Home sweet home. Yeah. Nej, jeg ved godt, at jeg ikke kan bygge med en bob, slap af. Hvad fanden tænker du på? Men bob, og jeg ved godt, at vi ikke kan klare det. Ja, vi kan ikke. Please, lad være med at give mig... Lad være med at give mig... Åh, puha. Jeg har aldrig sådan hørt en være så lykkelig over, ikke? Jeg vil ikke ud af fængsel. Der er folk inde i fængslet, de sidder og gør. Ja, men de slår tæn. Man ser til der store rocker. Okay, kom nu. Tal. Jeg kan ikke tælle. Wow, shit, bare alle rocker. Ingen rocker kan tælle. Ingen rocker kan tælle. Undskyld alle rocker, som der sidder over og ser på min YouTube-kanal. Hvad fanden? Skal jeg til at betale nu? Det var også det, der jeg blev totalt forvirret over. Hey, hvem fanden skal du til at betale? Til mig, tror jeg. Nej, jeg er ikke noget på 100. Hej. Hvad fanden? Det ved jeg ikke. Skal jeg overhovedet betale noget? Hvad skete der? You owe 100, but you can't pay. Trade with other people. Scroll through your properties. Or use map to find way to make money. Du kan trade, eller... Jeg tror, jeg trader. Jeg trader. Med Morten, ham er jeg slet ikke svedet med endnu. Han har kun 12! Du skal ikke penge! Nå, ups. Godnat, hej. Det kan godt være, at jeg har noget, du gerne vil have. Jeg har noget, du også gerne vil have. Det hjælper jo ikke noget, han skal jo stadig betale mig. Jeg skal ikke betale dig, Kasper, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Han kommer bare lige og ræber penge for dig. Kan du huske, at jeg har betalt til din fødselsdag, Kasper? Mads... Nu vil han have penge den smag. Altså, vi tager det på et sjovt beløb. For 69. Nej, det gør jeg ikke. Det er mig, der giver dig 69. Ja, men det er for at få det til at lyde lidt sjovt. Som om, at jeg giver dig penge. Og så får du... Kan jeg ikke gå i minus? Nå, okay. Du kan ikke få minus penge. Okay. Mads, du skal... Mads... Ja, okay, du... Ja. Hvad vil du gerne have, Kasper? Er der noget, du godt kunne tænke dig, at et hotel? Jeg vil gerne have...
Hvad skal jeg have? Find, hvor mange penge havde jeg i forvejen? 40? Ja, okay, godt. Hvad? Kom nu. Ved jeg da ikke. En sort. En, ja, den kunne du godt tænke dig. Den vil jeg, du godt kunne tænke dig. Ja, den vil jeg gerne. Årh, 200! Okay, det er en deal! Det er en deal! Der vil noget. Det er bare, det gør jeg. Det gør jeg selv. Det gør jeg. Så mangler Kasper bare en ting. Tak Kasper, du er bare den bedste. Jeg vidste bare, du ville betale. Jeg har 9 dollars. Kasper, du mangler alle de tre, jeg har. Du har 5 dollars, jeg har 9 dollars. Morten har 12 dollars. Lad os se, hvordan det går. Lad os se, hvad der sker. Hvad var det, du ramte? Det var ikke engang min, du ramte. Nej, jeg ramte et eller andet luksuriøst et eller andet sted. Jeg kan ikke helt... Nej! Jeg ved, hvor fanden du er om. Jeg lander fordi... Jeg lander fordi... Nej! Nej! Jeg har ikke engang... Du lander på free parking! Du lander nemlig heldig. Like for gratis parkering. Hvis I liker den her video, så sørger vi for gratis parkering det næste år. Ved på, at jeg rammer på Kaspers nu. Hvad er det? Det er... 5. Du kan stadig nå at lande på den næste runde. Kom lige i fængsel igen. Ej, nu stopper jeg. Nej! Nej, Morten, tak! Oh my god. Det er så heldigt. Det er heldigt, du kommer i fængsel. Hvordan kan man sige det til det her menneske? Hvor er det bare heldigt, du kommer i fængsel? Og nu skal jeg tænke at tage ind Morten igen. Yeah. Nej, det er Kasper, jeg skal til at betale nu. Og jeg har 9 dollars. Nej, jeg har 200! Yes! Jeg har aldrig været så glad i mit liv. Jeg har aldrig været så glad for at få lommepenge. Jeg får 6! Altså, det er en glimt i ting! Får du 6? Ja, jeg får 6 med mig selv. Jeg kan gå lige 6 med mig selv. Tak, okay, dejligt. Jeg har en spejl derinde, eller jeg har en klon af mig selv. Og så prøver jeg at have min blinderen bagefter. Okay. Det må fandme også være et blodbad. Okay, du vil gerne betale Morten. Hvad skal jeg betale? Hvad skal jeg betale? Oh, 200. 100. Ja. Du skal betale 100. Oh my god. Jeg har jo ikke... Den eneste jeg kan trade med, det er dig, Mads. What do you wanna trade? Hvad fanden vil du have? Hvad vil du have penge? Kan du give mig den grønne? Nej, okay. Ikke den grønne. Hvad snakker jeg om? Jeg har da ikke nogen grønne, har jeg. Nej. Hej. Jo, du har... Men hvad er det så, du har? Det er sgu da ikke grønt. Var det ikke den der som... Nå, okay, det er min, den der, ja. Kan du give den der? Elektricitetfirmaet. Du kan også give mig... Elektricitetfirmaet kunne godt være interessant. Ja, han har dem begge to. Ja, men den nederste, det er de giver bare ikke, de giver bare ikke så meget, når man lander på dem. Prøv lige at blive... Nej, Kasper, du skal jo blive på den. Du kan lige se, hvad den gør. If one utility's owned rent is 4 times amount shown on dice. Oh my god, okay. Okay, det er bare Kasper, det nu. De, folk skal betale 10 gange så meget som det er at ens, hvad hedder sådan noget, øjenviser. Men det er bare ikke sket endnu. Jeg har haft den i lang tid, og det er ikke sket. Så kan du give den til mig. Det er fair nok. Okay, du giver den der. Det er fair nok. Okay. Så kan jeg godt give dig en 100. 100 lap. Det kan jeg godt. Fair nok. Det der, det er fint nok. Det var den du gav mig sidst. Ja. Så laver vi lige sådan en lille hurtig bytter. Du gav mig penge, da jeg var i nød. Jeg giver dig penge, fordi du er ja, nød. Ja, det gør jeg. Jo. Fordi du er nød. Jeg er nød, tak. Yuppie, jeg er nød, yuppie! Jeg har aldrig kaldt noget så fedt. Okay, kom så. En 100-lap, kom nu op på den. Yes, og 100. Nej, 100, jeg gider dig. Jeg kan godt lide den film. Jeg giver dig ikke 101 dalmatiner. Jeg gider dig ikke. Der er også en film, der hedder 102 dalmatiner. Kan vi ikke tage de 20 dværge i stedet for? Skal er det rigtigt, hvad jeg har gjort? Ja. Ja. Så skal jeg til at betale mod nu. Nu skal jeg finde ud af, hvad jeg gerne vil have i stedet. Okay, slap af. Trading is the heart of business. Sådan. Tak, Kasper. God deal. Får du overhovedet pengene? Eller... Nej, det kan du ikke være. De røg lige rigtigt til mig. Det, hvorfor, det var det, som jeg troede, der skete med dig jo. Nå ja, okay, det er rigtigt nok. Hey, så kommer det til min tur. It's your turn. Nu må du gerne slå en troller, yeah. Så du kan ramme min. Oh my god, vi optager stadigvæk. Du er så heldig, Morten. Ved du hvad? Lige derinde. Vi gider ikke engang have dig ud.
Der er ikke nogen, der gider have ud morgen. Værsgo. Har du lige... Nå, okay, vi købte det derinde. Hvorfor kan man overhovedet købe det derinde på fængslet? Er det ikke ingen... Nå, okay. Der er heller ikke nogen logik i, der er en stor kamp skidt som nu. Altså, Pablo Escobar, han kunne forlade fængslet, når han havde lyst til det. Ja, det er rigtigt nok. Pablo Escobar, han var... Ej, det er en løgn, jeg skal tage... Gæld! Jeg har $3 nu. Jeg har $3. Jeg elsker de her grunde her. Du elsker at sætte fængsel og tjene penge. Det, du er en Pablo Escobar. Jeg er en Pablo Escobar. Det bliver en vild titel, det her. Jeg fandt faktisk ud af, hvor meget han tjente. Jeg fandt faktisk ud af, hvad han tjente i måneden. Mhm, hvad tjente han? 5 millioner kroner i måneden. Ah, okay, det lyder som en rimelig gulde. Eller ikke... Pablo Escobar. Han tjente flere penge. Ja, men prøv lige at tænke på... Hey, du var om ugen. Du var 5 millioner i ugen. Shit! Jeg vil sætte på auktion, hvem fanden? Morten, værsgo, her får du noget, som skulle have kostet 300. Du kan få den for en 50'er, eller 15, eller sådan noget i den stil. Jeg er allerede ude. Jeg kan ikke betale så meget. Jeg kan heller. Jeg vil have, at Morten skal betale hver eneste øre af det her. Okay, så kom. Okay. Jeg kan kun betale 12. Han bygde det, der kostede 300! jeg tjener faktisk allerede på den, hvis jeg lander. Seriøst, da jeg havde mange penge, vi lavede ingen auktioner over. Nu når Morten har mange penge. Altså, hvad fanden havde han om det, som I snakkede om? Han havde så mange penge, at da de kom hjem til hans hus, så var der penge inde i hans vægge. Fordi han havde Pablo. Så mange penge. Det er Pablo Escobar. Han kunne købe en hel land, hvis det var det, han ville. Ja, ja. Han lavede fuck mange penge. Lever han stadigvæk, eller er han død? Nej, han blev skudt i 93. Okay, det er alligevel et stykke tid siden. Han blev nødt til... flere penge. Nej, okay, det er ikke Morten. Heldigvis. Han blev nødt til at søge skjul til sidst, fordi at alle sammen, de var efter ham. Ja, så blev han... Hvem siger så, at han er død? Det kan være, han har gjort det samme som Elvis og Michael Jackson. Ja. Kasper, skal jeg gå ind og sende dig et billede nu? Er han er død, eller han bliver... Det er en klon, eller en efterligning. Ja, det tror jeg han også. Pablo Escobar, han er blevet taget billeder af, efter han er blevet skudt. Han er ikke død. Kasper? Ja, satan. Pablo Escobars bror, ikke også? Han har truet Netflix. Han er begyndt at lave telefoner. Jamen, du sagde lige, at han var død. Nej, Pablo Escobars bror. Hans bror er ikke død. Men hans bror kunne have været død. Ja. Jo, så giver du lige 100 igen. Fair nok. Du havde endelig nogle penge, så... Kan I ikke betale mig penge? Jeg mangler dem. Ja, okay, Morten. Du mangler! Hvad snakker du om, mand? Oh my god. Ej, nu skal jeg til at betale 60, når jeg skulle. Oh my god. Okay, vi kan altså ikke nå at spille det her fat. Nej, det tror jeg heller ikke. Med mindre alt går galt. Altså, det er sådan her, I skal gøre det. Okay, tak Morten. Tak fordi du kan vise mig. Ja, Morten, det er perfekt, Morten. Hvad vil du overhovedet? Hvorfor hopper du ud af fængslen? Det kunne han kunne ikke andet. Jeg havde ikke noget valg. Nå, okay, jeg troede, du stod ikke noget. 5. Skal jeg til at betale Morten igen? Nu stopper det. Nu stopper det her. Morten, hvor mange penge vil du have fra mig? Jeg har faktisk tjent godt på den her. Pablo, hvor mange penge? Vi kan også bare sige, at vi stopper nu, fordi vi ved, hvem der er vundet. Nej! Den eneste måde, vi kan sige, at den der er vundet, det er, at Morten lander på min rigtig mange gange. Altså, jeg er den med mindst grunde nærmest, ikke? Det ved jeg. Mads, han har æderbakken også mange. Hvad sker der så med denne gule en? Det ved jeg ikke. Jeg prøver ikke mærke til, at der kommer streg hen over dem, så... Jamen, hvad sker der så, man lander på dem igen? Så er de bare... Jeg tror bare, de er med dem nu. Jeg tror, hvis man har lyst til det, så kan man købe bygningerne op igen, hvis det er det, man gør. Dobbelt! Det er ikke imponerende! Du er 12-tals, Kasper. Hvad er det, du skal betale nu? Fængsel! Ja! Nej, okay, du er ikke fængsel. Hvad er det der? Det er besøg. You're not in trouble. You're not in trouble. Det vil stikke haft nu. Oh please, lad være. Jeg skal lande på hans. En siger. Nej, en siger. Oh, jeg lander på hans. Jeg lander på hans. Nej. Hvad sker der? Woman Keys, kom så, hvad får du?
Du får 50 dollars. Hvad du var, det synes jeg er helt okay. Yeah. Det er okay. Nej, han mister. Når du... Nå, okay. Det er okay. I stedet for at jeg mister 600, så er det kun det der. Duk. Okay. 11. Morten, du skal ikke engang være bange for at spille det her spil. Du er sådan... Jeg er meget bange, for nu går jeg i fængsel. Ja. Okay. Nej, hvorfor går du? Nej! Jeg hader det her spil! Morten Hager, vi sparker dig, og... Nu er det trækken, er det anden gang, du går i fængsel? Kom på den. Er du ikke færdig? Er du ikke færdig? Skal du til at, købe bygninger, mens den lige kom i fængsel? Okay. Mere forretningsmand er der da ikke. Han er en rigtig forretningsmand. Jeg kan vel lige så godt købe. Jeg kan vel lige så godt købe den, at jeg alligevel ikke kommer ud og skal bruge den. Lander på Mortens. Fuck, hvor fedt. Gør du det? Fucking. Lander du på mit? Morten, jeg lander på den samme togstation, som jeg landede på. skal vi ikke lige bytte sådan, som jeg kan få den sidste togstation? Nej, du skal da ikke kæmpe den sidste på togstation! Nej, fordi jeg har den eller ikke, altså. Nej, det har han ikke. Jo, det har han. Du er fuldstændig vanvittig! Så kan han da først fuck os op! Men hvad er det for en? Oh, nå, det er den her. Vil du have den, Morten? Han skal da... Jeg er sgu da ligeglad. Men... er du ligeglad? Ja, prøv at se, jeg får 200. Mads, okay. Du... Oh my god, du gør det kraftedeme. Du gør det kraftedeme. Jeg har kun 50 tilbage, skal lige til sidst. Ja, lige undtagen af det, han... Du skal lige trykke på den, Mads. Du skal lige trykke på den først. Ja, du, Mads, du skal lige trykke på pengene. Nå ja. Han vil gerne have den penge. Lige nu tjener du, Morten. Ja, det ved jeg godt. Nu tjener du, okay, tjener du ikke længere, okay. Det fjerner lige. Mads, gør det med den der, godt. Gå ned. Er du klar, Morten? Nej, tryk på 50'eren først. Esben propper den ikke ind. Det var det, han snød mig med. Nå. No. Det dumme svin. Nej, jeg har jo ikke engang nok her, har jeg. Hvor meget var det, jeg skulle betale? Det eneste, jeg ved, det er plads. Jeg har ikke nok. Jeg skal sgu da forhandle med Kasper. Hvor fanden vil jeg prøve overhovedet at forhandle med? Det var ikke nok overhovedet. Kasper, du er flink i kost. Han har kun 117 tilbage. Hallo? Hvad fanden får Kasper? Jeg vil gerne have den sorte. Du vil gerne have den sorte? Jeg vil gerne have den tilbage igen. Det må du gerne, Kasper. Fordi nu ved jeg, at Morten han mangler kun den, så har han hele rejse. Er du klar? What's your... Yes! Vi får lavet flest handler. Lige nu, der lyder det mere færre for... Jeg ved ikke, om Kasper får noget som helst ud af det sådan rigtigt. Okay, Morten... Du mangler kun den der! Hvem har spurgt dig, Morten? Du får 200, hvis man lander på den! Nej, I får 100 lige nu. Nej, jeg er 200, hvis du får den, jeg så har nu. Ja. Nej. Men jeg har sådan set ikke noget, du har. Du vil meget gerne have den. Jeg har ikke noget, jeg kan tilbyde dig. Jo, jeg kan tilbyde dig en grøn. Ja, okay, godt. Men jeg mangler en grøn. Ja, men jeg har den grønne, du mangler. Tak, nu har jeg 43 igen. Altså, det er spil, ikke også? Morten, hvor meget har du betalt inde på dem der coins der? Har du bare, er det sådan noget page win? Du har fået gratis sejr. What? Tak, Kasper. Tak, Kasper. Giv mig lidt mere. Giv mig nogle flere penge. Someone already owns this property. Betal mig 18. 18. Kom så. Du kan godt lige betale. Okay, hvad har du? Du har to røde. Jeg har ikke okay. Røde. Nej, jeg har en rød mikrofon. Jeg er rigtig glad for. Okay, trade med den der Kyle. If there's demand, there will be an offer. Hvad vil du give, Morten? Jeg ved ikke, om man kan stjæle den der... Vil du give ham? Kasper! Hvad er det der? Kasper? Ja? Du er forfærdelig. Du er et forfærdeligt menneske, du har lige fået... Okay, ved du hvad, det der, det kan jeg ikke tage seriøst, det der. Jeg kan ikke tage det alvorligt. Det er fordi, du ved, det går ud over Mads, hvis det er, at jeg får fingre i den. Han ved det. Det går også ud over mig!
Jeg har da ikke set dig lande på den i et stykke tid. Nej, men det gør jeg sikkert, når jeg sælger den. Det skal fandme ikke undre mig. Nej, den gemmer jeg til de hårde tider. Til de hårde tider? Jeg tror heller ikke rigtig, jeg har noget, du kan bruge. Ikke lige nu. Ved du hvad, Kasper, det er useriøst det der, jeg kan ikke... Jeg prøver at være strategisk. Kan vi få Sara herinde, eller hvad? Jeg prøver at være strategisk, undskyld. Jeg vil gerne Sara herinde. Jeg vil gerne Sara herinde til en trusbar. Ja, Sara hun plejer altid at være sådan der, man godt kan spille sammen med, uden at man bliver backstabbet lige pludselig, altså, ud af det blå. Man tror fandme, man har en, man kan spille sammen med, og så er I begge to sådan nogle... ...og idioter. Tak. Shake the dice, yeah. And see what the future holds for you. Shake dice, åh oh, nej, au. Shake the dice. En 6 er egentlig fængslet, okay Morten, det er sådan noget du er til. Hvad? En 6 er i fængslet. Ja. Nå, okay. Don't drop the soap. Don't drop the soap, please. I ved godt med dem, men... Jo, det er fordi, at fællesbad, ikke også? Så fællesbad. Så bøjer man sig lige ned forover, og så er der simpelthen futto. Så kommer den helt store fra. Der er der 4! Er der håndklædekamp? Kasper, vil du have nogle penge? Kasper får penge. Ja, tak. Blå! Hvad er 6? $6. Altså, det der kan I to få lov til at holde for. Morten, hvad siger du til at lave et samarbejde? Nu er det også der er flest penge lige nu. Skal vi ikke lave sådan en slags samarbejde, hvor vi to samarbejder, og så prøver vi at spille det der... Bare fordi du er nej. Nu lander jeg på den. Nu får han sikkert et godt kort. Ej, han lander på en grøn. Hey, han kan faktisk få en... Åh, oh, shit. Holder du auktion? Nej, yes, maskenbånd! Yeah. Maskenbånd! Madsen har faktisk råd til at købe den ene grøn. Kom så, Kasper. Byd. Kom så. Byd. Tink. Jeg skal ikke gå. Prøv at høre her. Hopper du ud? Ja. Hvad? Jeg vil have givet dig den, Morten. Nå. Jeg vil have givet dig den. Hvad skal jeg bruge den til? Det er Kasper, der har brug for den. Du har da også en grøn! Ja, det har du også. Hvor meget har du brug for den her, Kasper? Rigtig meget. Der går forhandlingsmand i mig nu. Rigtig meget. Der går sympati og empati og alle dem der smarte. Sympati og empati. Sympati og så meget. Kasper, ja. Du får den her. Åh, tusind tak. Congratulations. Nu har jeg det, og så kan jeg trade med Morten. Så kan du bytte den der med Morten, ja. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Tak. Okay. Det er sådan landet ligger. Okay, fair nok. Det er sådan landet ligger. Man prøver at betro sig til mennesker, men folk kan sgu ikke forstå det. Så vil jeg have. Bare for at gøre spinden lidt mere hyggeligt. Det er rigtigt nok. Bare for at gøre det lidt mere spændende. Hvorfor kan jeg tage den? Hva? Kan du tage den? Du kunne tage den. Lige nu tager det ikke godt ud for Morten, den der. Godt det, han har hele rækken! Ja. Det er 200 mod 300, er hvad jeg kan se. Ja. Jeg sidder bare ude på sidelinjen, jeg skal selvfølgelig ikke. Jeg sidder bare ude på sidelinjen. Og Morten men jeg kunne jo selvfølgelig altid være så led at sige til ham, at så skulle jeg have en mere, fordi at jeg kommer jo til at give ham mere, jo. Præcis, godt Morten. Jeg har jo ikke mere. Jo. Men du har de hvide. Du har de hvide og de grønne, og de lyseblå. De lyseblå sælger jeg ikke, det er 100%. Så må du gøre med individ. En af dem kun. Du må også gerne gøre med dem begge to. Nej, nu er det sgu da en færdig. Nu er det 350 lige pludselig. Nu er det Kasper, der giver for meget. Ja, det kan jeg sige. Så går jeg med en lille lysblå. Nej, er du fuldstændig vanvittig? Jeg vil sælge min barn for dem, hvis jeg havde nogen. Det er jo kun godt for Morten, det der. Det er kun godt for Morten. Jeg var lige ved... Vil du modbygge? Jeg ved ikke, hvad fanden det var, jeg lige trykkede på. Det er fordi, du vil komme med et modbud. Okay, yes, Kasper. Yes, jeg har mad! Selv tak. Fordi jeg gav dig den. Jamen det er rigtig, rigtig tør. Jeg skal nok huske det, Mads. Jeg gav dig den. Jeg gav dig den. Ja, jeg ved det godt. Jeg skal nok være rigtig, rigtig sød ja. Imod dig. Er du så flink og snot på mig, når du ser mig på gaden ligge og blive?
efter ping. Ved du hvad, det gjorde Justin Bieber også på en tidspunkt. Det skulle ikke undre mig. Det gjorde han. Han snottede på en fan. Det er også det, jeg siger. Det skulle ikke undre mig. Det er sikkert Morten. Det er jeg undrer sig, det vil jeg ikke undre mig. Er jeg væk nu? Er det sidste gang, I ser mig? Hvad lander du på? Er det sidste gang? Er det farvel nu? Er det goodbye og farvel? Hvad er det, du skal til at betale? Det er 57. Du har tabt! Den kan jeg sgu godt komme af med. Desperate times call. Og den kan jeg sgu også godt komme af med. Den var heller ikke så vigtig for mig, den her. Den var heller ikke. Den kan jeg sgu også komme af med. Det er 25. Det er ikke kun et hotel, du kan med der. Morten... Det her, det bliver i to timers video. Selv hvis du sagde det hele, har du råd. Jeg har også ondt af dig. Alt hvad jeg har bygget op. Ja. Kan jeg få nok? Er det nok? Er det nok? Ja, det er det. Jeg behøver slet ikke sætte så meget. Okay, fair nok. Så er det fedt. 750! Morten sidder i fængsel og piller pussemænd! Selv tak, Morten. Selv tak. Det er min tur, mand! 7. Det er din egen, du lander på. Er du klar over, hvor lang tid jeg sat og ventede på det der? Morten, er du klar over, hvor dårligt menneske du er? Morten er bare et dårligt menneske. Bare sådan generelt. Jeg har solgt alt, hvad jeg havde. Alt har jeg solgt. Oh my god. You're getting serious. Tusind! Oh nej. Jeg er så død. Det fik jeg også i Uplay Coins. Jeg er faktisk glad. Morten, du er bare millionær. Altså, helt seriøst. Du er ikke millionær, du er millionær. Du er millionær, Morten. Jeg er millionær, mand. Du er millionær. Tænk på, nu bliver jeg nødt til at rykke. Land lige på min, please. Please, land på min. Land på min, please. Du lander på din egen. Nej, jeg skal ikke sælge noget. Jeg skal lige lande på din igen. Så er du fandme også uheldig, hvis du gør det. Jeg kommer lige... Nej, det er seriøst løgn. Hva? Okay, det er ikke din. Er det... Nej, Nej. Det er en gratis en, eller en, der er... Nej! Lad os se, hvem der kan få den. Nej, hov, kan jeg byde... Det er først, der mangler den! Okay. Morten, hvad... Altså, kan den bare med. Aktion lost, jeg behøver ikke engang stemme. Let's play. Jeg prøvede til at gøre et eller andet for at kunne vinde det her. Det er Mads, der har dem. Og hvis Morten får dem, så kan jeg lige så godt bare sige give op. Det er 100%. 7. Nude. Nu. Kasper, det er din egen. I love what you've done to the place. Nok røven! Jeg glæder mig til at se, hvis der er lige sådan viser, hvor mange faktisk vandt med. Bare sådan 2,2 millioner. Ja. Ja, sådan en, hvor den er talt det hele sammen, eller. Ja. Skal du købe den op igen? Okay, fedt. Godt, Morten. Og lige slukker strøm på den måde også. Du skal ikke tage behandling med mig. Godt. Du kan da ikke forhandle mig med noget. Jo, jeg mangler dem hvide, men ellers... Ja, han vil gerne give dig den lyseblå. Den lyseblå? Jamen, har jeg ikke alle de lyseblå? Nej, du mangler en. Hvad er det, som jeg... Se, nu giver du den hvide, for at han skal give lyseblå. Okay, han kan godt... Han lægger lige lidt penge nu. Nå. Jeg vil ikke... Jeg vil forlange meget. Jeg vil forlange meget mere fra din sted. Kan du se, hvor mange penge han har? Ved du hvad, det synes jeg ikke lyder helt fair. Hvordan kan det ikke lyde fair, Kasper? Jamen det er bare for, at det ikke er sådan en...
Sådan det er 10 mere, synes jeg. Det betyder meget for Kasper, at han har den der... Synes jeg, sådan lyder mere fair. Kasper, du har 249, fordi jeg gav dig 49. Jeg har 249. Oh my god. Hvor er hans blå henne? Hvor er de der lyserblå henne? Eller andet sted, jeg ved det. Eller andet sted på banen, altså. Nej, det ligger i en anden spil, men op okay. Lige to. Velkommen til grænsparkeringen. Grænsparkeringen. Safe spot. Nej, jeg har ikke lyst til at sige noget. Jeg vil bare sige... Du lander på din egen, gør du ikke? You must pay this player. Morten. Mads, jeg vil gerne have de to brødre. Okay, du kan godt sælge dem for mere, okay. Det synes jeg kun er fair. At det er så også uheldigt, det er Mads, der skal lande på dem. Det synes jeg. Jeg har ikke mere, jeg kan gøre. Kan du ikke sælge mere? Nej. Hvad? Er det det, der hedder inde? Jeg tror faktisk, at Mads har gået bange rødt. Bange rødt! Han kunne ikke sælge mere! Jeg kunne ikke sælge mere. Du kunne have byttet med mig, ellers kunne du have fået mine penge. Kasper, du skulle have sagt noget før! Det sagde jeg, og jeg sagde bytte til mig! Hvad mener du, Kasper? Jeg sagde det! Ja, jeg hørte det ikke. Du skulle have sagt noget højere. Oh my god, nu har han det hele. Han har det hele. Jeg kan lige så godt også sige bange rødt. Hvad er det, du køber? Køber du hans? Ja. Er for unfair. Ej, det synes jeg, det er for dårligt. At man ikke skal gå rundt og... Kan du bare købe dem alle sammen? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, jeg går rundt og betaler for det. Du betaler bare nogle penge til, at jeg kan få en ordentlig gravsten, når jeg skal dø, eller sådan noget. Der er et eller andet, jeg kaster penge. Det ved jeg ikke, jeg kaster penge efter et eller andet, Masses. Det var da godt. Nå, nu ved jeg, hvad jeg gjorde. Mhm. Det var fordi, jeg kunne gå rundt og vælge, om jeg vil købe alt det, Mads han havde, eller om jeg vil bare... Skrot det. Ja, nemlig. Men okay, mig, okay, det synes jeg, det synes jeg ikke er fair, at du kan gå rundt og købe husene. Du burde ikke bare kunne gå rundt og... Don't give up. Persistence is the key to success. Det var virkelig... Det er ligesom om... Du har vundet, Morten. Mhm. Jeg er også helt uhyggelig ud med de grunde der. My public sea. Og det er dem der, som jeg har. Ja. You did well. Wow. Godt. Der blev virkelig købt noget. Det er en lødtest. Altså, jeg vil sige, jeg synes absolut det er en sjov spil, fordi nu gider jeg ikke spille mere. Ej, vi kan godt lige spille færdig, Kasper. Spil færdig, vi mangler af! Det går en milliard år, før vi er færdige. For det er heller ikke sjovt, hvis du ikke er med. Så sidder du bare på sidelinjen. Morgen. Nå, hvad vil du have? Nej, jeg skulle lige se. Jeg skulle bare lige se. Jeg har absolut ingenting. Hvad? Okay, det ser interessant ud. Det ser Morten, virkelig interessant ud. Morten, du skal bare give ham alt muligt. Du skal ikke bare give ham ting. Jeg ved, hvad det er. Ved, hvad det er, eller? Jeg kan ikke gøre det. Kan du ikke? Nej. Hvorfor? De er låste. Jeg ved ikke lige, hvad du vil. Jeg vil sende dig alle de der røde der, men det kan jeg ikke, fordi de er låst. Hvorfor vil du også sende ham? Det er bare for at holde gang i spillet, eller hvad? Kan ikke bare lade være med at forhandle. Okay. Nå, nu ved jeg godt, hvorfor jeg ikke kan sende dem. Hvorfor? Det er ikke fordi, de er låst, for jeg kan vel gå herover på de penge og sådan... Fanden kan jeg... Nå, jeg kan ikke hjælpe dig.
Jeg kan ikke hjælpe dig. Nå, Kasper, de, alle dem der andre grunde der, de er låst, så dem skal du ikke betale penge for eller andet. Let's roll the dice. Det synes jeg lyder mærkeligt, men ikke skal det. What? Er de låst? Kom tilbage. Ja, min spil er lagget lige, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Turning! Bare selv se her, Kasper. Hvis du lander derom nu, så bare læg mærke til det. Du skal ikke betale noget. Jeg tror ikke, den der... Okay, den der var så ikke låst. Men læg mærke til alle dem med kæde rundt om, de er låst. Ja. Ja, dem skal du ikke betale noget for. Og med der, jeg vælger at betale dem op. Koster 121. Nå, okay, så man kan godt få dem tilbage igen. Det kan du godt. Det er sådan nogle regler, som man kan lave om på. Det skal jeg nok gøre ind og lige kigge på på en tidspunkt. Okay, så lad den her bare lidt på dit. Ja. Hvad synes du, Mads? Jeg ved godt, du tabte, men hvad synes du om spillet? Min ærlige mening, lidt forvirrende til at starte med. Det giver mening, når man forstår sådan... Ja, jeg forstår reglerne og sådan noget. Jeg havde også mange problemer med det der spil med Morten her sidste gang. Ja, første gang vi nogensinde spillede det her spil her, der var vi begge to rimelig godt forvirret i det. Men nu giver det faktisk mening. Det er lidt samme som Business Tour egentlig. Bare lidt bedre end derude. Oh my god, nu får Morten også den der. Du giver ham bare ting. Kaster du lige direkte på aktion. Kom nu. What? Hvorfor gjorde du det? Det er ikke. Okay, du har den. Men jeg har ingen penge. Jeg gad ikke have den, fordi hvad skal jeg bruge den til, når de andre gule de er låst? Nå, ja, okay. Du får da stadig penge på den, hvis der er nogen, der lander på den. Ja, men jeg har... Du får 22. Jeg har, ja, du får 22. Hvad får jeg ikke for, hvis du lander på den anden? Over den anden. Altså, død. Kan jeg lige skal bare sige bank på vores. Jamen, jeg tror faktisk, jeg lander på dit, hvis jeg ikke tager meget fejl. Hey. Så meget er det. Det er... Det er så meget, jeg faktisk skal sælge et eller andet. 600! Det er 600! 600! Ja, det var ikke sådan, da jeg ville kigge på det. Nej, jeg skal heller ikke bytte. Hvad er fair, hvis jeg bytter med penge hos dig for at betale? Det er med biltasterne, du skal gøre det med. Nej, den sælger jeg ikke. Mærkeligt, vi ikke kan lande på de der. Du skal sælge nogen, Morten. Sælg den der. Ej, jeg sælger den der. Du sælger den, som det var Kasper, han var så langt som at give. Ja. Den sælger du bare som om. Jo, ikke engang nok. Du skal... det er nogen i dit hus, du skal sælge. Du skal faktisk sælge noget stort, ja. Hvorfor skal jeg sælge et hus? Det er det eneste, som der er noget værd. Nej. Hvorfor så? Ej, fordi prøv så. That should keep you in the game. Nej, det er 600. Det er det, jeg prøver på at opgradere én bygning. Desperate times call for desperate measures. Ej, men nu, vi har 500. Vi har 500, brug. Gør ikke det, vel? Okay. Så går vi i togstationen, da. Du skal snart også være færdig, mand. Sælger du din... Okay. Hvad har vi spillet siden? Før den 20, eller hvad? Hvornår starter vi med at spille? Jeg har spillet alt for lang tid. Jeg har spillet i år. Jeg laver den her som livestream. Det der med... Oh my god. Jeg er nødt til. Den er alt for lang tid, det kan man vise. Ja. Lav nogle highlights ud af de sjove moments. Jeg kan ikke lave... Jeg har ikke tid til at lave en highlight ud af det her. Jeg sender den til Kevin. Jeg sender den til Kevin, så kan han gøre det for mig. De behøver ikke at være oppe i morgen, jo. Nej, men det er stadig mig, der skal redigere det. Det er stadig på nogle visninger alligevel. Nej, jeg kan ikke komme ud. Hey, du kan faktisk komme ud af fængslet gratis. Morten, det er sådan lidt... Det er jo ubrugeligt. Ubrugeligt. Jeg vil ikke ud af fængslet. Jeg vil blive i fængslet. Sex. Jeg tror også, nej, det ser du galt. Altså. Nej, hvad gør jeg? Ej, fuck. Okay, vel lidt. Lande på dit eget. Ja, det ved godt, men jeg skulle opgradere. Ja, det kan du også godt sige. Portfolio.
Den der lyd der, wow, wow, wow. Hvordan ville du have det, hvis du lige pludselig stod og købte en hotdog, og bygningen lige pludselig blev opgraderet, uden du lige så den? Wow. Går du bare sådan en bygning ud af det blå? Fik du også lige sådan en ting, der hedder VIP? Ja, det gjorde jeg. Det havde jeg ikke set. Tak. Tak for info. Det var fordi, at mig og Mads, vi gjorde det. Let's roll the dice. Åh. 9. Please, let me. Let me. Det gør jeg også. Åh, oh, nej. Fordi I tænker, hvis man går ind i nærtoilet, og du skal betale den her spiller. Nå, sidder de alle sammen. Godt, hvad der er. Nå. Det var. Og du gider bare ikke sælge din hus. Mads, går du nu, eller? Nej, det... Jeg går, altså... Jeg håber da, vi er færdige i løbet af 5 minutter, jeg tænker det. Inden for 5 minutter? På en video, der har faret i 2 timer! Er jeg virkelig totalt blæst oven i skallen, eller kan jeg bare ikke lige finde ud af... Skal du planke rotten, Morten? Nej, jeg kan bare ikke lige finde ud af... Nej! Er du gået bank? Er du gået bank, Morten? Kan du ikke? Nå, okay, du kan sælge den. Det er fordi, jeg kunne ikke finde den der. Oh, er det det sidste, du har? Hvad sker der for Kasper? Han har... Kasper? Jamen, jeg skal lige huske. Det er fordi, jeg... Okay. Okay, jeg havde nok. Det var derfor, jeg ikke kunne rykke mig længere. Det var bare, hvad fanden. Ja, det er sådan, der skal være en hel livestream. Altså, så skal man jo strakke. Det her, det kan faktisk være en rigtig sjov livestream at lave. Slutter man... Altså, nu skal du så også sige, at spillene, de kan jo gå begge veje. Ja, det kan det. De kan gå 7 forskellige veje, altså. De kan jo... Det er altså, ligesom... Det kan jo gå skide godt for mig, lige pludselig. Altså, ja, det gik sgu da også godt for dig, lige pludselig. Ja. I hope you're feeling... Jeg havde også min lille opsætning. Lad den lige køre med dit og kok! Det fik du da lige pludselig 2 af. Tillykke. Oh my god. Hey, jeg skal have fundet dig, der penge nu, altså. Nu er det dig, der er den store nar, der bare sidder og... Jamen, jeg vil gerne prøve at høre her. Jeg trader med dig. Jeg trader... Nå, okay, det kan jeg ikke. Du er død. Ja. Hvorfor vil du trade? Du vil give mig nogle penge. Ja, selvfølgelig, så du kunne komme tilbage. Kan du huske, at jeg hjalp dig? Du kan da blive... Nej, du kan da blive en af mine tjener eller andet. Ja, det var det, jeg sagde. Kan du huske, at du bødte på mig på gaden og sådan noget? Ja. Oh, ham der... Han var engang en kanin. Prøv at se. På en raket. Det er ikke mere. Altså, nu skal jeg kun være heldig, for jeg ikke skal til at betale noget. Nu har han solgt sine ører og sin næse. Jeg ved altså ikke, om jeg skal... Hey, jeg fik faktisk 25. Oh my god. Nu er det hans lille søster, der skal passe ham og arbejde og sådan noget. Hun er kun 9. Ja. Fordi han er blevet deprimeret, fordi han ikke har nogen penge lige pludselig. Oh, 10, Kasper. Lander jeg på leje? Det ved jeg ikke. Den er ikke over. Nej, du lander lige imellem. Oh my god, du skal give... Oh my god, ikke de lorte unge. Der er ikke nogen, der kan lide de børn alligevel. De lugter af svisker. Let's roll the dice. Okay. Oh my god, kan vi bare ikke stoppe? Ja, jeg sidder også bare og tænker, er det ikke snart færdigt, seriøst? Okay, nu Morten siger, at vi kan spille videre på et andet tidspunkt. Der står, du går og banker rot nu. Ja, det ved jeg ikke. Hvad? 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 Jeg forstår det ikke. Kan du bare gå på kortet, eller hvad? Jeg forstår slet ikke, hvad der stod. Jeg læste det. Jeg er nødt til ikke at læse det. Jeg er også totalt forvirret. Jeg håber på, at der bare står noget med nogle penge. Please, let it stop. Please. Du lander på noget midt. Ja, hvor meget er det? Hvor meget men, er det? Men læg lige mærke... Nej, fordi at der er låst på. Men der kommer ikke noget op, hvor jeg kan se, at den skal åbnes igen. Kan den heller ikke, tror jeg. Det er kun mig, der kan gøre det. Åndssvagt. Ja. Det må være nogle af de der regler. 6. Okay, nu skal jeg kigge, hvor du lander. Du lander der. Kom. Land på noget dit. Det var næsten den, jeg gav til Kasper helt gratis. Alle de penge der. Okay, nu kan jeg fuck dig op. Du har 4. Kan du fuck mig op? Ja. Nu lander Kasper i fængsel. Se jo nej.
Slå en 7. Ja, fængsel. Nej. Hey. Listen. Lige præcis ikke. En eller anden samme sted som... Åh, hvad kan jeg gøre, Morten? Hej Kasper. Hvad tror du, jeg kan gøre? Ja, du kan købe hus. Nej, jeg kan købe... Hvad? Køb sådan en. Der. Og så kan du købe en til. Fordi hvis du lander på den, så fuck. Men det gør jeg ikke, Kasper. Fordi du har betalt spillet. Nej, fordi jeg er selv sikker. Jeg ved ikke engang, hvor du skal slå for at kunne ramme dem der. Godt, hvis Morten kender dem, der har lavet spillet. Nej! Nej! Jeg er lige opgraderet, så skulle man ikke lade på dem alligevel. Jeg kan godt lide, at det passer lige med, at jeg siger, at jeg er selvsikker og alvorlig. Gud, jeg er selvsikker. Jeg tror på mig selv. Det her ikke også. Just believe in the card, Yogi. Hvad får jeg nu? 3! Ja. Jeg landte på noget med hotel på, Kasper, kan jeg da lige. Ja, altså. det er helt bange for, hvis jeg rammer ind af de. Ej. Men hvad? Du kan godt sælge dem der. Åh ja, man skal... Hvor meget for du skulle have? Det ved jeg ikke. 550. I stedet for snart at sove, mand. Jeg vil bare gerne sove. Så ved du, hvordan en livestreamer er, når han skal... Hvad fanden var det? Han prøver på at få... Han prøver på at få chatten til at flyve en fly, og så skal den flyve, og så skal den lande. Men det er chatten, der styrer flyet. Og han kan ikke gå i seng før. Han brugte bare 17 timer på det. Det er kun mig, der afholder Kasper for at stoppe. Ja, og det er Kasper, der lander på din kort. Nej, bare rolig, Kasper. Der er lås på. Den der. Kasper, prøv at bare gå op og se, hvad der sker. Nej, jeg skulle ikke ende! Jeg bliver vanvittig af det her spil, Morten. Hvis vi ikke stopper inden for 5 minutter, så tæsker jeg dig. Åh, oh, jeg tror, jeg skal trække spillet ud, kan jeg høre. Okay. Klokken 10! Klokken 10, 100%, så stopper vi. You're home! Ja, yeah, fuck mig, jeg har ikke råd til... Fordi jeg kan ikke klare mere det her. Jeg kan ikke lade med det. Jeg kapte. Det hørte jeg. Just killed me. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er på den anden side, men den er også låst. Den er også låst? Er den låst? De eneste, der ikke er låst, er dem hus på. Så du går bare rundt, og vi lander ikke på noget. En ting er sikkert, hvis I gerne vil se mere af det her i fremtiden, ikke også? Så husk at like. Ja, små lige. Så tror I stadig, folk ser efter 12 timer. Relax. Jeg forventer da ikke, det er flere timer, du har. Ligesom en podcast lige så lang tid, det her, det var. At... Hvor er du hen? Du er... Du kom på den anden side. Jeg er så træt lige nu. I love what you've done to the place. Jeg er lige glad til den. Hvis du er så glad for de ting, jeg har lavet, så slår Morten ihjel. Fuck, det tager den krøj langt. Hey, 5. Ja, det er eget felt, Morten. Det er som er solgt. Det er faktisk Madsen, der fucker os op, fordi hans bygninger er ikke blevet solgt. Det var mig, der ikke lagde det hele. Jeg får blive vanvittig. Min beskib er nede under bygningen, eller under kongen. Hvad fanden det meste af tiden, der gik min plan faktisk lige efter, som den skulle? Please. Okay, det er din, den der, er det ikke? Jo, hey, den var faktisk ikke engang... Hvad satan? 200. Men så kan du stadig nå, at hvorfor får jeg får... Hvorfor får jeg 200 for den? What? What? Jeg har... What?
Nej. Ja. Hvor er han? Der. Well done. Hvor er han? Nå. Så tog den! Your time has come. Jeg er nødt til det, Morten. Jeg er så ked af det, men jeg er nødt til det. Så er det dobbelt tre. Hey, er det ikke fængsel? Nej. Nej. Jeg er snart bange over det i virkeligheden, hvis det er det her. Tak, Morten. Det var så let. Nu husker du, jeg var... Vi kan ikke lad nu på mig, så vi kan stoppe til at spille! Okay, okay. Deal. Ah, bare se, nu rører jeg over, Kasper. Er det her ikke en aftale? Når klokken er 10, ikke også? Og hvis det er en femmer! Jeg har lige sagt, hvis den lander... Nej! Morten, hold op! Hvad er det? Jeg ved det ikke. Hva? Prøv at høre. Okay, må jeg godt lige sige noget. Hvis klokken den bliver 10, ikke også? Så den, der er den, der er færrest penge, skal jeg ikke gå bankerot. Kan ikke sige det? Jeg er så ligeglad med, hvem det er, som der vinder, fordi jeg vil bare gerne snakke. Så er det lige før, vi bare skal sælge alt det, vi har. Bare lige inden klokken bliver 10. Skal man lige nå det? Eller bare trække sin runde ud fra nu af. Jeg synes, folk er så travlt. Let's see if chance is on side. Træk en kort. Hvad er det? Hva? What? Jeg er forvirret. What? No, okay. Let's roll the dice. Shit da. Please, en etter. En etter på begge to. Nå, okay. Og en etter. Lige meget, Mads. Lige meget. Drop Mads af. Mads er også bare ved at komme fuldstændig af. Mads, you should manage your portfolio. Hvad fanden var det? Hvor er det til hende? Man hørte bare massen brumte i den mikrofon, og det var... Altså, jeg har to af de dyreste bygninger i spillet. You can't always decide what's going to happen to you. Kom nu. Hva? Sådan, godt. Du spiller. Hey, du skal med 5. Hvem spiller her på tysk? And see what the future holds. 10 stille, Dice! Oh nej, Dice han vinder. Det er faktisk Dice, der vinder. Du skal lave en billede til det her. 100% Mads. Ja, Dice der bare bliver slået. Ja, lige med. You're home. Maybe it's time to manage your... Du skal bare clickbait det for hårdt og brutalt. Er det en lang video? Det bliver en lang video, det her. Jeg orker ikke at sidde og redigere det her på nogen som helst måde. Highlight time. Du redigerer den bare! Jeg har ikke noget redigeringsprogram. Jeg er ligeglad. Du køber en, og så går du i gang. Persistence is the key to success. Jeg har ingen penge. Kasper, det ser sort ud. Det ser ud til, at du taber, faktisk. Det ser ud til, at du begynder, så går bare godt. Lige undtagen, han skal bare lande på min en gang. Så ja. Er det 2.000, han skal give mig. Det er rigtigt. Jeg har de dyreste bygninger i spillet. Jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen, men jeg er på vej den side. Faktisk var det der, som reddede mig, Mads. Altså, nu siger jeg det igen. Vil jeg tage alle hans penge? Husk et par gange? Nej, han gav mig penge, og så gav jeg ham nogle penge. Ja, vi havde faktisk... Og så stjal han også af dine penge, og... Ja. Hvem var det, som der snød mig? Hvem var det, som der... kan du godt huske, at jeg ikke gav dig nogle penge, Kasper? Nå, men så forhandler vi bare gerne nægt. Det gider jeg sgu da ikke. Skal vi... Nu bliver du dig i røven, Morten. Du gav mig da alle de sorte. Kan vi snakke om slaver nu? De var faktisk rigtig gode i 1. verdenskrig. Ja, det. Børnene? Nej. Det var kun de tyske børn, vi brugte i slutningen af 2. verdenskrig. Kom nu, Morten. Bare betal. Nu er jeg lidt for nu er forbi. Tak for penge. Det var så lidt. Værsgo. Please, den nu på den der på 2.000. Jeg ved, at du er fuldstændig mok over det her. Kasper, tror jeg ikke, jeg gør. Kasper, hvis jeg var dig, så vil jeg sælge alle dine ting nu. Jamen, nej, det er snyd! Nej. It's a part of the game. Morten, han har ingenting at sælge. Jo, jeg har alle mine hus. Han har nu hus. Jeg håber, der er også en grund et eller andet sted, jeg ikke lige rigtig vidste, jeg havde. Nej.
Perhaps you should manage. Åh, kommer du hus på det der nu? Nej, ikke køb hus. Godt. Jeg ved ikke engang, om jeg kan bygge den fuldt ud. Nå, Kasper, der var en 6'er på. Ja, det var synd. Nej! Det her spil, ikke også? Jeg gider simpelthen ikke spille det her mere. Jeg gider ikke spille det her mere. Fuck dig. Start. Åh, oh, hvor dumt. Kasper, kan du ikke bare, kan du ikke bare banke rundt? End game. Kan du banke? Morten. Morten, end game. End game. End game. Du vinder ikke, du vinder ikke her klokken 10, hvis du holder den der. Ej, det er rigtigt nok. Hvad? Nej, hvad? Hvorfor banker du rundt? Fordi jeg... Fordi jeg når altså også til en grænse, hvor jeg ikke magter at høre, fordi jeg får at vide, at jeg skal blive med at stoppe. Næsten to timer. Hvad mener du med stop? Jamen jeg kunne... næsten to timer. Det var fordi, jeg kunne bare høre jer de fleste af gangene, at vi snart skal have det spil her overstået, så tænkte jeg, I spiller nok, i to timer! Så stopper vi. I spiller i to timer, Morten! Du kan ikke blive super også, at vi ikke vil have spillet mere! Jeg er ikke sur, overhovedet. Nå, men tusind tak, fordi I så med på den her ekstreme lange video. I må have en brækfuld dag. Vi spiller sammen med Morten og Mads, så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel. Nu bliver farvel. Den var ikke lang.